Lytter til Vanvittig verdenshistorie podcasten for dig, der elsker historie, men har det lidt stramt med Asia. Det, det er meget godt beskrevet. Det, ja, det, det har ikke rigtigt som sådan noget at gøre med hinanden, men det er bare en uh, korrelation. Fuck som, Asia. Ja, og, og jamen præcis, altså, som, som Dawson Allen han jo altid har sagt det. Mm. Men det er en ægte ting. Jeg har været inde og lave noget statistik, som viser, at det er meget tydeligt. Jeg har bedt ChatGPT om at lave en statistik på alle jer brugere. Ja. Brugt alt det hedder GDPR og fundet ud af, der er en overrepræsentation af folk, ja. der hader Asia. 99,9 af <laughs> jer kan jo ikke lide Asia. Og det er sjovt, at der sidder, du sidder der folk på en cykel et eller andet sted i Midtjylland og tænker, jeg kan da godt lide Asia. <laughs> ja, you're one of the few. Det er dig, der er unormal her. Mm. Nå, men uh, det er selvfølgelig en historie. Jeg hedder Alexander Janko, aka Captain Umfufu. Og jeg hedder som altid Peter Løde. Lige præcis. Peter for helvede. Ja. Nu er vi her. Det er vi. Det er pisse lækkert. Vi, er, vi skal løbe Ja. Yeah. og øh, det er fan eller fancy, men det er, det er og fancy. Og det, det, bliver, det bliver skide godt, for vi kan jo lige afsløre, ja. vi er, og vi optager jo det her øh, fredag morgen, for nu prøver vi jo faktisk at du ved, få en arbejdsrutine ind i det her, lige og op, du ved, arbejde inden for almindelig arbejdstid. præcis. Vi har så ikke lige tænkt over, det betyder så, at vi skal drikke bare klokken ni. <laughs> <laughs> præcis, præcis. Nå, men øhm, der er to øl. Der ja. er en, øh, en, en, en lytteøl. Det er faktisk begge to lytteøl. Men øh, den ene her, den er fra øh, et, et bryggeri, der hedder 1633 Brewing Company. Mm. Og den hedder That One Bow Bap in Madagascar. Madagaskar. Okay, og ja. det er en øl, vi har fået af en øh, sød pige, der hedder Malou. Og øh, den er simpelthen, øh, det, det er en øl med afrikansk kumle. Så det er en okay. afrikansk pale ale, simpelthen. Den, der, der, er simpelthen brugget, øh, der, der er simpelthen brugt en afrikansk humle, der hedder Southern Passion. Fuck, hvor nice. Øh, det er lytølen, og så er der den her. Og problemet er, at jeg har ikke fået skrevet navn på den her, men øh, men du ved godt selv, hvem du er. Fordi det her, det er Snake Venom Beer. Den stærkeste øl i verden. Den er 67%. procent. Så for lige at understøtte historien are, are om... Er der seriøst et warning label på, yeah. hvor der står... Hvad, hvad står der? Du må ikke drikke over en bestemt The, mængde i, på en gang. This beer is strong. Do not exceed uh, 35 milliliters in one sitting. Det skal de kraftede med ikke bestemme. <laughs> skal, gør vi det? Ej, jeg skal køre hjem. <laughs> om fire timer. Den er så sindssyg, <laughs> den her flaske. Fordi, og jeg kan så se, at, at hvad hedder det, hele labelen står på kinesisk. Ja, det øh, er meget betryggende. Ja, præcis. Men det er simpelthen altså det er den, der, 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 officielt set påstår, at de er verdens, det er verdens stærkeste øl. Og det, der er i det, det er, at det er det ikke. Nej. Det er snyd. Fordi Nå. vi har drukket verdens stærkeste støl. Jamen det har vi nemlig. Ja. Den her, den er stærkere. Jeg vidste men, ikke, om der var kommet en ny. Nej, det er der den der ikke. Den her, den fandtes også dengang, vi drak den. Men det er fordi, den her, den er snyd. Fordi det, de har gjort her, det er, at de bare blandet øl og finsprit. Og så kan du jo få alt til at blive stærkt. Ah, det er jo klar, ja. Æh, Men den er stærkest, og den er øh, også håndsvagt dyr. Koster 300-400 kroner. Den er og den er udsolgt altid. Fordi fordi der er nogle gym bros, der synes, det er mm -hmm. Æhm, Men jeg fornemmer, at vi skal have afrikansk IPA. Ja, lad os tage, den. Ja, okay, lad os tage den. Men jeg vil sige stadigvæk, til legenden, der havde den her med til Aarhus Show sidste år. Thank you a million. Det er fucking grineren. <laughs> og vi skal nok drikke den på et tidspunkt. Jeg tror måske, den kan ponges. Nu må vi se. Ellers skal <laughs> den ellers skal den <laughs> Nu må vi se. Ah, det vil være fucking hisset. Nå, jamen jeg hælder lidt op her, så kan du lige ja. snakke imens. Jamen øh, jeg kan jo fortælle at vi vi jo snart skal til Nykøbing Falster. Ja, det er fedt. På øh, den næste etape af vores by request tour. Ja. Og øh, hvis du sidder og tænker, "Ej, hvor fedt", det vil jeg sgu da gerne ind og se. Tough shit, der er udsolgt. Jeg skulle lige sige, der er én billet i skrivende stund. Der er storten, én billet, så, så, hvis du er frisk på at tage ja. dig ind alene, så kan du nå det. Men ja. ellers så, øh, så kan vi jo lige tage en live-opdatering på, ja. hvordan det egentlig står til med de to andre shows. Vi ja, har også set i Esbjerg i november, ja. og så har vi selvfølgelig vores store på, på kant i København. Det er jo pissirriterende, at Esbjergenserne de har bevist, at antisal det virker, fordi vi har ikke lavet andet end at snakke lort om det, som det stod de sidste tre måneder. Ja. Og det har bare virket, fordi salget er bare gået <laughs> ekstremt godt. Ja, der er en række tilbage Nede bagved ja. Og ellers så øh, Jamen så begynder det faktisk At være udsolgt opad ja. Så hvis du vil øh, ind og se os I Esbjerg jamen, Så nu Så lad os med at være hurtigt ja. Og så kan vi lige tage Kant Temperaturen på København også Ja Det er jo den 28. december Der går guldet ved at være væk Så er der snart kun balkoner tilbage Ja Og det, det går stærkt lige nu Altså vi sælger Vi har solgt sådan stabilt Omkring 50 billetter om ugen Det er faktisk stedet en lille smule De seneste par uger Hvilket er ret vildt Når man tænker på at Der er færre venues mm. Så der bliver revet billetter. Øh, og, og med sådan altså, lidt øh, simpel matematik Så går det nogenlunde op Ja ja så, øh, Og vi glæder os jo helt vildt Altså Kant bliver sindssygt Æh, Esbjerg eh, de bliver jo alle tre Men jeg, jeg vil sige Jeg glæder mig exceptionelt meget til, til Esbjerg i den forstand At det er mig der er historien med og, og til Kant Fordi det bare bliver det største show Vi nogensinde har lavet Det bliver, det bliver fucking crazy Det bliver virkelig fedt ja. Nå, Nå men øh, lad os smage på det her Afrikanske pale ale. Skål Det er meget old school det her Ja det er meget, som man lavede, hvad hedder det, IPA'er i sådan noget 10, 11, 12. Altså i den forstand, at det er en meget sådan, det er en meget enstrenget bitter profil. Mm. Den er meget bitter. Jeg altså, synes, den, den, er, jeg, jeg, jeg synes godt, den er meget lækker, den er meget IPA'et. Den er, den er floral på toppen, men den, den bliver meget hurtigt erstattet, sådan en rent bitter mm. øh, karakter. Jeg synes ikke, jeg fornemmer den her Southern Passion, men jeg kender heller ikke den humle, så det kan godt være, at den er noget helt særligt. Ja. Øh, den, den, den sparker ikke igennem her, men øllen er virkelig sjov. Altså, jeg synes jo bare, at ideen om at lave en afrikansk pale ale, det er sgu meget fedt. Ja. Så tusind tak til Malu for, for skængen. Det må jo have været en, en APA, i princippet. Ja, præcis. Jamen, det, det, det findes allerede. Det ja. hedder en, Ameri det er en American Pale Ale. Så er det, det være en, en AFPA. Ja, præcis. Nå. New ja. Style Discovered. Jeg har jo taget en historie med. Ja, man. Og vi kan lige så godt lige call den, fordi Nå. vi nævnte det i sidste afsnit også. Øh, vi har jo haft optaget den før. Nå ja. Ej, men det er så latterligt. Ja. ja. det var ikke men godt. Vi er jo simpelthen kommet til at smide... Det, jeg, jeg synes, du har været så sød på sociale medier, at sige, vi har smidt SD-kortet væk. Når faktum er... Det er rigtig meget dig, der har Det er hjort. mig, der har smidt SD-kortet <laughs> væk. Og jeg kommer hjem, og jeg skulle sidde og klippe det også, samme aften, fordi jeg er idiot. Og jeg skriver bare så... Øh, øh, øh. Og du bare sådan... Du holdt op med at svare, du var bare sådan, nå. jeg tænkte bare, okay, det var det, this is it. Måske var det, fordi han slå... var et om natten. Han slår op med mig. Nå, <laughs> nå okay, det er ja, derfor. Jeg sover faktisk en gang imellem. Nå, gør du det. Ja. Ja, du svarer bare altid, ja. virkelig hurtigt. <laughs> Men øh, nu ja, laver den. vi den altså igen. Ja, præcis, så må vi se, om jeg kan huske noget som helst. Det ja. tror jeg ikke, jeg kan. Og vi skal tale om noget, der godt kan blive sådan lidt et springfarligt emne, kan man vist godt sige. Fordi den historie, jeg er med til dig i dag, det er historien om Jesu Kristi Kirke af sidste dages hellige, som det hedder. Nok bedre kendt som Mormon. Ah, ja. Vi skal simpelthen dykke ned i origin-fortællingen om den her tro og manden bag Joseph Smith. Der er noget legendarisk i, at du forklarer det på samme måde, som at det er en Marvel-held. Mm. Altså, det, det er altid, ah, vi skal origin-story. Der, der, jamen, der er lidt superheld over Joseph Smith, Nå, okay, men det, fedt, det kommer fedt, vi til. Fedt, fedt, fedt. Fordi han har en ret vild historie, som involverer en magisk høj hat, et øh, mytologisk folkefærd, et helligt land i midten af USA, og en krig mellem mormonerne, og hvad kan man sige? De gængse amerikanere. Ja. Så det er ligesom at spille fodbold i folkeskolen. Og det er mig Michael mod ja. Okay, og Rosset er så resten af USA ja. i det her tilfælde. Ja, lige præcis. Okay. Det er en virkelig, virkelig god historie. Det er en historie, som jeg også har haft jeg har haft den på listen i nogle år, men jeg har kæmpet lidt med sådan, hvordan jeg skulle fortælle den, fordi der bor jo en del mormoner i Danmark, vi er også en del mormonske lyttere, der er engang med nogen, der skriver til os med og korrekt os omkring alt muligt med Mister Mr. Bashing. Ja, øhm, der er rigtig mange derude i Vestjylland, hvor jeg også kommer fra. Og jeg har egentlig kæmpet lidt med, hvordan laver jeg en historie om en religion, hvor nogen af dem sandsynligvis kommer til at høre det her. Ja, og kan stadigvæk møde op derhjemme, mm. uden at blive ægget. Ja, yeah, lige præcis. Og vi får jo de her beskeder om, at vi engang imellem godt kan være lidt bashing over for religion, nok fordi vi begge to har sådan lidt et agnostisk udgangspunkt i, i, i livet. Øhm, og det er egentlig ikke det, jeg er interesseret i, at den her historie skal blive. Altså, så jeg vil bare sige, at jeg bestræber mig på, at det ikke skal blive religionsbashing, især fordi jeg faktisk synes, at det er en enormt fascinerende trosretning på, på mange punkter. Men min erfaring med de mormoner, som jeg kender og har, har, har mødt gennem tiden, det er altså også, at de er også ret gode til at grine af sig selv. Og, øh, og, de det, ved godt selv, at den er lidt gal. De ved i hvert fald godt, at der er måske er nogle huller i osten, lad os sige det sådan. <laughs> jeg skulle ikke til at sige, at det, at det, ikke efterhånden vil være et grundvilkår i religiøsitet. Altså, der var en gang, hvor at du var nødt til at stole på det, der blev sagt, fordi du kunne ikke læse bogen selv. Mm. Altså, nu du har alle forhold, at du har alle altså, forudsætninger, og så er du sådan lidt, så laver han en, altså, en pind om til en slange. Ah, ja på den måde er det at være troende i dag jo et mere oplyst valg, fordi at det er noget, du går, man kan sige, du går mere oplyst ind i det, fordi at du ved godt, der måske er nogle plothuller det... i, uh, i, den her fortælling. Ikke? Og der er virkelig nogle ja, skal vi sige, skøre af, af, mormonkirken, som mange af de mormoner, jeg har talt med sådan i opløbet til, til den her fortælling, at de ved det godt lidt. Og, øh, har du de ringet, eller hvad? Jamen, jeg har skrevet til nogle af dem, jeg, jeg kender ud fra Vestjylland af, for lige at høre, sådan, hvad, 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 hvad de tænker om om den her historie og, ja. og, og, og sådan noget. Og øh, de er ret gode til at grine af sig selv. De ved godt, der er måske er nogle lidt mere sådan, ja, latterlige øh, sider af det. Øh, så vi skal drille, vi skal ikke bashe, tænker jeg. Det, det bliver det spændende felt, vi skal være i. Tal for dig selv. <laughs> Vores historie den starter i den solrige og fugtige stat New York. Året er 1820, og her går der en gut rundt, som hedder Joseph Smith. Og Joseph, han er 15 år gammel og er rykket hertil nogle år for fra staten Vermont. Og øh, ham og hans familie har været tvunget til at flytte hertil, efter at høsten har været slået fejl i Vermont i nogle år. Og øh, det er i 1816, hvor man har haft det, der hedder The Year Without a Summer, som lyder som noget fra Game of Thrones. Er ja, det godt lidt? Ja, det er lige en White Walkers, de kommer. Ja, det er det også lidt et Taylor Swift-album, er ikke det? <laughs> jo. jo. Hvem, har, hvem, har, nu slået op med dig? <laughs> altså, hun er jo den eneste, der... Altså, hun formår virkelig at komme videre. Altså, det er sådan lidt... Hver gang, der nu slår op med en, så er hun sådan lidt... Nå, ja, det er jo ærgerligt, men så tjener jeg bare en milliard mere. Do I smell Grammy? <laughs> jeg tror... Er det fire stykker? <laughs> altså, hun, der, kan man virkelig, altså, kan man virkelig snakke om nogen, der formår at, altså, at, at, at virkelig at vende den. Ja, til noget positivt, ikke? Jo, ja. men uh, The Year Without a Summer, det er altså en af de koldeste sommer, man nogensinde har, har registreret i, i USA, og generelt i, i hele verden. Og det har altså gjort, at rigtig, rigtig meget af høsten har, har slået fejl ud på efteråret. Joseph Senior, Josephs far, har også lavet nogle enormt dårlige investeringer. Og oh, for helvede. Blandt andet har han investeret enormt meget i sådan noget ginseng-urt. Ah, Ja. Det er jo fordi, New York og Vermont og altså, ligger jo lige i hvad man siger, røven af det, der hedder The Appalachians, mm. som er sådan en, en ja. jævkæde, der løber op igennem øh, uh, nordlige USA og Canada. Og der vokser den her ginsengrod, som jo kineserne de er ret sikre på, at du får altså, stift skaft af, af det lort. Ja. Uh, og der har Joseph Senior altså tænkt, hvis der er penge i noget, så er der kraft penge i en stiv pjever. Mm. <laughs> den kan jeg selv stiv til nogle kinesere. Og det kunne han så ikke. Det kunne han uh, så ikke. Ej, han er faktisk blevet skamet ret så voldsomt øh, på det her. <laughs> De har solgt ham noget andet. Ja. Det er lidt ligesom folk, De der... De har bare kunne. solgt ham ingen færd. Ah, man skulle have troet, at der var forskel. Mest fordi, der er virkelig meget forskel. Men altså, hvad fanden ved han om det? Ja, han bor i 1800-tallet. Ja, præcis. Ja, ja. Men øh, det har altså gjort, at han har været nødt til at sælge familiens gård for at så betale kan okay, det er virkelig også noget af et -scam. Ja. Altså, det er virkelig... Ej, seriøst? Jamen, jeg tror, man skal se det kombineret med den her dårlige høst. Åh oh, jo, ja, ja. Det, det er to ting oven i hinanden. Men derfor så er Joseph Senior og mor Lucy, de er så flyttet til et sted i New York, sammen med deres ni børn på det her tidspunkt, for Uf. at øh, søge lykken på ny. Det er så sådan en hissig genhusning. Ja, det er også det. Altså, der, der skal du enten have fat i et meget stort hus... Eller et meget stort skuffedarie. Ja, der skal meget gensing til at brødføde den familie. Ja, det skal der. Joseph Jr., vores hovedperson her, er barn nummer 5 i rækken. Men parets første barn øh, dør desværre ret tidligt efter fødslen, så han er ligesom den fjerde ældste i flokken nu. Ja, godt. Ja. Så han er det midterste, midterste barn. Ja, eliminate the weak, som han plejede at sige. <laughs> <laughs> ja, ja, ikke noget religionsbashing her. Vi er jo en ordentlig podcast. Døde børn, mand! <laughs> Ja. Men det er et ret vildt tidspunkt, de flytter til New York på. Fordi på det her tidspunkt, der står USA midt i sådan en spirituel opvågning, Det, man kalder for The Second Great Awakening. Og det er sådan en bølge af især øh, protestantisk religiøse vækkelse, der løber hen over landet. Folk flokkes til forskellige sådan religiøse grupper og holder religiøse møder på gader og stræder i alle byerne i... Øh, du, kan ikke gå ned i en 7-Eleven og købe et pølsehorn, uden at der, der ja, er nogen, der, forsøger der står at samme... en med vagt <laughs> der står der hel... selv, der et eller andet Redemption shit Altså det er apokalypse på det ene hjørne yeah. Og det er snake handlers på det andet hjørne ja. Du går ned bestiller en hotdog Han siger hvad skal du have i Jamen jeg skal have fransk dressing Jamen det er super Okay skal du have noget frelse med And what Nej about the salvation? Ikke, ikke, ikke dag Jeg har frelse derhjemme Skal nu. du ikke have salvation sauce i den her eller hvad <laughs> Jeg skal ikke have salvation sauce Nej jeg skulle lige til at sige Jeg tror du ligner en type der laver det selv Og det skal ja. jeg ikke bede om men mange begynder på det her tidspunkt at søge sådan et mere tæt og personligt forhold til Gud, sådan lidt i en protest mod katolicismen, hvor Gud jo egentlig er mere sådan en form for sur chef, der straffer dig, hvis du slår en fis, der lugter lidt dårligt. Ikke? Ja, det er meget noget med, at det er mellemlederen i den lokale bæks, der kan sige til dig, Gud er sur nu. Køb vokslys. Mm. De har fokus på individet og sådan den enkelte persons forhold til, til Gud, og det er ikke sådan, kirken, der skal bestemme, hvordan du skal være i din tro, eller hvordan du skal praktisere din tro. Det skal være dit eget følelsesliv, der bestemmer, hvordan du mærker Gud. Og The Salvation Source. <laughs> det er meget, meget mekanisk det her, ikke? Jo, jo, altså, jo. Øh, altså, vi kan godt lide regler, vi kan godt lide alt det der, men, men det er også det er meget individualistisk. Det er meget mig, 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 mand. Ja, ja, det ja. er det. Præcis. Øh, ud fra nogle af de her værdier, der begynder man så også at udvikle øh, senere hen sådan nogle sindssyge tanker som, at det kan da godt være, at kvinder egentlig er lige så gode som mænd, for eksempel. Ja, der er katolicismen lige et hak efter. Ja, og måske så er slaveriet også en dårlig idé. Måske er, er, er de lige så gode mennesker, som, som vi er. De lige så mennesker, som vi er. Det er ikke der, vi starter. Jo, jo i princippet, ja. ja. Okay, sygt nok. Så, og, og fedt. Ja, så det, så det er der nogle af de her idéer, de, de kommer fra. Men man kan også lidt se det som ja, et opgør med kirkens magt, og den måde, som tro ligesom har været dikteret nogle mænd i kjole og høj hat på den anden side af jorden, ikke? Uh, og især i den vestlige del af staten New York, der kører den her vækkelse altså for fuld drøn, da Joseph Jr. og hans forældre og hans søskende, de ankommer. Og de passer ret godt ind i den opvågen, fordi familien har en ret bruget religiøs baggrund. Børnene, de går på en presbyteriansk skole, uh, men farfaren i familien har været det, der hedder universalist. Og det er ligesom troen på, at alle mennesker vil blive frelst uanset, ens livsførelse. Det er jo den fede. Den vil man gerne have. Det er den, og det er det. Det er... det, er easy. Altså, det, det, er, det er den, vi lever efter i Danmark, hvor vi bare drikker bare og knipper, og så kommer vi også til ud og sige, ah, hvad er det, må du undskylde? Hallo, <laughs> mand. Var det ikke noget med, at din søn han fik nogle, øh, nogle syvtommer i fingrene, og så var vi ligesom færdige med det her? <laughs> jo, lige præcis. Hvorfor står du her lige pludselig? Ja. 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 Og den her universalist-tilgang, den øh, har farfaren så givet videre til Josephs far. Ja. Og øh, samtidig, så på morens side, der har morfaren tidligere udgivet en række bøger, hvor han beskriver sine egne åbenbaringer og samtaler med Gud. Ej, det, Æh, det lyder virkelig som Måns Kammerbog. Ja. Samtaler med Gud. <laughs> Men de her samtaler og åbenbaringer, det, det er det, der har fået ham til at konvertere til kristendommen som 76-årig. Så familien er ikke sådan man kan ikke sige, at de er tilknyttet i en bestemt kristen kirke, men som så mange andre på det her tidspunkt, så er det ligesom en sammensætning af forskellige kristne værdier. Men Jesus, han er der, ja. og han er fe. Ja, de har det med kristendom, som jeg har det med blandt selv slik. Altså, jeg tager det, jeg bedst kan lide. Jamen, det er fint. Ja. Ja, og ja, der for nogen, der, altså, der Der, ser jeg jo lidt, altså, katolikerne som dem, der kun spiser lab og laver, hvor jeg tænker, at altså, du kan jo ikke lide det. Men Ej. du gør det alligevel. Fordi du, du skal have slik, men hvad laver du? Eller de der fucking æg. Ja. Og, og, det er ikke en opfordring. Fordi nu, da jeg sagde noget, da vi snakkede om æg sidste gang, ja. de der lakridsæg, der fik jeg uden pis 800 gram lakridsæg tilsendt med posten. Gjorde det? Ja. Fuck ja. Nu må vi se, om du efter den intro bare får sendt 28 glas asia. det, det håber jeg. <laughs> og fordi jeg kan jo godt i asia. Jeg jo også en uh, The Few, The Chosen Ones. Ja, ja. Hellere det end de der fucking lakridsæg. Ja og igen spiste jeg dem. Men det gør man jo. Jeg er jo tyk, jo. Det, gør man jo. Ja, præcis. Ja. I'm the det er fucking lort. Jamen, når, når, det er det eneste, der er tilbage i Haribo Mix, som er også sådan, jeg går heller ikke ind for madspil, og det så skal jo lige... med ikke? Det er måske vigtigt det er at pointerer, at det var os, der modtog 800 gram æg. Og så åd du dem, <laughs> ja. og jeg fik aldrig at vide, at de eksisterede. Nej, fordi du har jo udtalt meget tydeligt, at du ikke kan lide dem, og så var jeg ja. jo sådan lidt... Men du jo også... Ja, selvfølgelig, du, du, vil jo også spise dem, fordi madspil. Ja, ja, det er det. Men der tog jeg en silver bullet, selv tak. Ja. Men det er, sådan, det er sådan, de har det med tro. Ja tak. Det er bare, det er bare ren æg. Det er ren æg. Ja, super. Så, nu er der ikke nogen, der er i tvivl om det i hvert fald. Nej, Nej det var er jo meget dækkende. er præcis. De vælger lidt hister her. Ja. Eller det gør de ikke, men de, fordi de vælger jo retning. Men det er bare sådan lidt i, i alle retninger. Ja, lige præcis. Ja, ja, præcis. Ja. De er meget troende, som alle er på det her tidspunkt. Ja tak. Øhm, Og generelt sådan meget spirituelle, generelt set. Fordi... Blandt andet så praktiserer de også magi. Eller... Uh, undskyld, hvad? De praktiserer magi. Magi? Ja, eller ja, magi klar. og magi. Det er det, er det man kalder folkemagi, folk -magic. folk magic. Ja, og det er altså sådan nogle små sådan magiske tricks, som man siger kan påvirke ens hverdag. Altså sådan noget med for eksempel at kaste salt over skulderen for at undgå øh, uh, uheld. Det er også... Ja, så lige at blende dine børn, uh, uh... som sidder og som sidder. Som ja, sidder men det er også et eksempel på folkmagic. Så ikke magi. Nu, nu, kast, nu, nogen, kast... nogen vil det nu, kaster, kalde du bare med krydderier. Altså, det har ikke skidt med magi at gøre. <laughs> nu laver du bare en omvendt salve. Ja, det... <laughs> er også en slags magiker jo. <laughs> Men det, det især er vilde med, det er det, der hedder scrying. Og jeg kalder det magi, fordi de underviser i det i Harry Potter. Hvad? Scrying? Scrying. Okay. Yeah. Det, er det en afart af shrieking? Nej. Nå. No. Men det er en form for, en form for kan man sige. Ej, ah, okay. Fordi uh, den normale, hvad man sige, klavoyante, det er en person, som bruger sig selv som, som medie til ja. at få nogle svar på nogle store spørgsmål. Det kan være at prøve at påstå, at man <laughs> ja, ja, om fremtiden, ja, eller ser ting, som andre ikke kan se, og sådan noget. Mm. Øhm, scryers, det er lidt det samme, de gør. Ja. Men i stedet for, så bruger de et andet medie. De bruger nemlig sten. Det, der hedder seer stones, eller scrying stones. Så de ser i sten? Ja, sådan nogle helt runde, blankpolerede sten som de så sidder og kigger ind i for at få svar på. Så de sidder og gnubber nogle store sten, ja. og så ser de det ind i fremtiden. Ja. Nu sagde du, det blev undervist i på Hogwarts, og det, er, og, og det er ikke fordi... Altså, jeg er ikke magikist Og så alligevel. For det er jo den værste form for magi, det der. Okay, Voldemort. Nej, nej, McGonagall. <laughs> Hun har ikke levet forgæves. Det er den værste form for pissmagi det der. Ja, altså... Det er ikke magi. Altså, den minder jo lidt... om er bullshit, jeg siger det bare. Den er jo magisk på den måde, som, som Magic Eight ball også er. <laughs> er magisk, ikke? Altså, at det er også en blank poleret sten, du kigger ind i for at få et svar, og så står det. det ved jeg ikke. Ja. Jeg vil så sige faktisk, og det, det, det går op for mig nu, der fucker jeg det op for mig selv, fordi det viste sig faktisk, at Spotom er den ægteste magi i mm. Harry Potter-universet. Fordi det er, jo, det er jo en central... Altså, en, det er jo ikke bare en, en, en uh, Occam's Racer. Det er okay. jo det mest vigtige magi, der bliver lavet i de sidste bøger. Det er jo en spot om. Mm. Så nu fik jeg lige affattet den som ikke værende magi, men det er jo faktisk det mest det magi. Det er magi. Men det er, bare, det er bare for de få. Ja, ja. ja okay, men pis. det er, det er så altså det, de praktiserer, at okay. sidde og kigge i, i sten. Men er de Trelawney, eller er de bare nogen, der leger? De, jeg tror bare, de leger. De er meget geologisk interesserede. Lad os sige <laughs> ja, <okay. laughs> men øh, jeg kan fortælle, at hvis man sidder derude og tænker, hvordan får jeg fat i en scrap stone, så, øh, så har jeg lavet en lille guide. For jeg har googlet. Oh. Øhm, og det viser sig, at det du skal gøre, hvis du gerne vil have fat i, i sådan en scrying stone, det er, at du skal tage til Nashatar. Det nemmeste er nok at tage portalen fra Boralus, hvis du er <skrællet> Alliance i Kul <Kulteris, skrællet> Eller fra atalda hvis du er hårdt i Sandalar. <skrællet> øh, så skal du farme den mob, der hedder Burning Amalgamation, som kan findes ah. omkring Ashari Terrace det er sådan mod nord, tæt ved rated. Yeah, yeah, yeah. Øhm, når du så har fået den her, der er cirka 20% dropchain, så du måske okay. lige dræbe den et par gange. Yeah. Så bruger du så den her scrying stone ved højklik på den, og så afslører den så treasures omkring dig, der kan give dig en chance for fast at få et pet. Et pet? Et lille pet. Ah, perfekt. Øh, og hvis du vil gøre det uden for World of Warcraft, så, øh, så ved jeg ikke, hvor du får en. Nå, men, øh... ah, men, det, men det er også lige meget, fordi det der er der, det vigtigste. Ja, men altså, jeg... Jeg er vigtigst. Jeg har to pets fra at få den der 200 pet achievement. Ja, så... ja. Men jeg kan fortælle, hvordan man bruger den, i det mindste. Fordi det, du gør med den her stone, det er, at du sætter dig i sådan et lidt mørkt rum med steril lys og så kigger du så ind i den her blanke overflade, indtil der kommer et svar på det, du søger svar på. Okay. Og det praktiserer familien meget i hverdagen, til sådan at finde svar på store og små spørgsmål. Det er jo smart, når ens liv er... er, det, altså, det, er jo, det er jo et grundstadie i deres hjem, det der. Lidt mørkt lokale, der er oplyst af strinlys. Ja. Altså, de kan vidderligt bare have den i lommen, og så jo. lidt... Ah, fuck, hvor er jeg stillet mælken? Åh, oh, Det er sjovt, der refleksion, den står op på hylden. Hold kæft, du er så klog, din dum rosenkvarts. <laughs> Både øh, faren og moren, de øh, fortæller også, at de engang imellem sådan har set visioner eller billeder fra, fra Gud, især når de sover, siger det. Oh, ja. øhm, og der har det sådan visioner, du ser, når du sover. Det er bare at drømme med, er det ikke det? It's a dream! Ellers har jeg rigtig mange visioner af mig, der er på toilet. Øh, og det, okay, det giver meget god mening, fordi jeg vågner tit og har døbt mig selv. <laughs> Det var bare smukt. Smukt billede, tak for det. Ja. ja. Men de mener altså også nogle gange, at Gud taler til dem, når de sidder og skriver for eksempel. Ja. Så de er meget spirituelle, men har ligesom ikke fundet det kirkesamfund, som passer til dem. Nej, de har ikke fundet The Stonehandler Church. Nej. Det of the Latter-day Saints and Jesus Following. Nej. And The Great Bucket. Nej, de, det mangler de sgu endnu. Man skal se tro lidt som sådan, du ved, de der til børn, hvor man putter den runde i det runde hul. Ja. Ja. Og der står de så, og de er bare sådan en, altså, et, et fjerdedimensionel... Øh, det er en tesseract. Ja, din er en tesseract. Der er ikke passer ned i Den passer ikke nogen Det er fucking irriterende. De rejser gennem tiden, men de kan ikke ja, komme ned de i spand. De kan ikke, ikke komme ned i spanden, altså. Ja. Det er virkelig et uh, stærkt billede, som, som heller ikke forvirrer nogen overhovedet. Nej, ah, nej. Du er nej, det en tesseract, er ligesom det, med... der ikke kan komme ned i en spand. <laughs> nogen vil sige, at det er en sætning, der ikke giver mening. Hvis man har spørgsmål, så behøver man ikke sende dem. Jeg yeah. håber virkelig, at der er nogen, der kommer til at bare ved tilfældigt at komme til at, at scrolle hen til lige det øjeblik, hvor en af siger, at det er en Tesseract, der ikke kan være i spænden. Fordi de er jo nødt til at høre hele episoden for at finde ud af, hvad fanden handler det om. Ja, men de passer ligesom ikke ned nogen steder. De passer det der, ikke ned nogen steder, nej. nej. Joseph han flytter som teenager lidt med noget metodistisk, men flytter også med noget mere sådan klassisk protestantisk. Øhm, så de oser sådan lidt rundt i kristendommens store shoppingcenter. Ja, det siger lidt om, hvor fucking lidt der er lavet, under det du virkelig går og overvejer, at uh, skal være protestant? Ja. Du ved, ikke noget. Bare hyg dig. <laughs> og de siger, at de unge går meget op i labels nu om dagen. Ja, præcis. sådan, der er 6.000 kirker her. De hedder alle sammen det samme. Eller det gør de ikke. De hedder en variation af det samme. Jeg De ja. tror på en variation af det samme. Der er nogen, der myser slanger. Ja. Nogen, der han, ned sten. Han mangler ligesom at finde et ståsted for ja. sin tro. Øh, find finde et fællesskab med nogle andre, der tror og tænker om Gud og kristendom på den måde, som han gør. Og faktisk så beskriver han direkte, at han er bekymret for, hvad der skal ske med hans sjæl, hvis ikke han finder det her ståsted. Han er simpelthen bange for at komme i helvede. Nej. Jo, hvis ikke, hvis ja, okay. ikke han ligesom finder et sted og hvis Om. ikke han finder et sted, hvor Tesseracten kan være noget spændende. Ja, nu er der sige. en deadline lige pludselig. Altså, det er igen, hvis du prøver at få sådan en fireårig til at prøve at, at speedrun den der spand, mm. så skal du ud med, altså det, der, det, ja, der, der, er, der, er de også bekymret for. Der er horror in the eyes. Ja, ja. Men uh, heldigvis så kommer der et svar på alle Josephs bekymringer. Et heldigt svar fra den gode, gode i Hemmerland. Det er fandme heldigt. Skidegodt. godt. For ifølge Joseph selv, og jeg vil lige sige, at han er den eneste kilde på mange af de her fortællinger. Oh, ja, ja. Uh, ifølge ham, så går han en dag ud i skoven ved Manchester, ved det, der hedder Sacred Grove i 1820. Fandt med heldigt, det lige er der, ikke? Jo. Men det er også der, fordi der er en... Uh, altså spawn chance for, for Jesus, den er mægtig, den er højere der. Ja, ja. Der, er, der, altså Angels born Rate, den er meget højere i Sacred Grove. Ja, det er det. Ja. Det ved man, så hvis man skal farme, så går man derud. Ja. Øh, han er faktisk gået ud i skoven for at netop at bede om et svar på de her religiøse kvaler, han, han, døjer med. Mm. Og han sætter sig på en træstup, den dejlige forårsmorgen. Han folder hænderne og sender en uh, hellig sms op mod himlen. Sådan, hvor hører jeg til? Hvordan tjener jeg dig bedst? Den her bøn, den bliver pludselig afbrudt af det, som Joseph beskriver som en skabning fra den usete verden. Det er en tesseract. <laughs> der er ikke passet nogen spand. Men <laughs> det er, <sidst>. Men, øh, <laughs> De er bare, man kan <laughs> oh, Nej, ikke dig! Nej, ikke dig! Men øh, Joseph, han hører en lyd bag sig, som om nogen går hen mod ham, og han er lidt sådan, nå, nå, jeg begynder bare at bede igen. Ikke? Lyden kommer så igen, og så vender han så om igen, og der er ikke noget bag ham. Til gengæld så bemærker han på det her tidspunkt, at det er som om hans tunge begynder at vokse. Øh, det bliver lidt som at stikke en, spist... kont, en kont lidt ja. ind i et musehul. Ej, <laughs> jeg spiser kiwi. Det er det, der sker. <laughs> Men øh, han begynder at bede igen, selvom det er svært med, med en forstørrelse. Med munden fuld af tunge. Ja. ja. Øh, han bemærker, at den her lysning omkring ham langsomt bliver fyldt med mørkt røg, og det er, som om han ligesom synker dybere og dybere ned i det her mørke. Oh nej. Men han bliver bare ved med at bede og bede og bede. Og pludselig, så bliver han indhyldet i sådan et gyldent lys, som en holy paladin, der mass resurrecter sig. Sådan! Det her lys, det fylder hele hans krop, og han mærker, at det kilder over det hele. gud, han er sgu en... Jeg er faktisk slet ikke kilden. Ah, ah, men jeg her. nej, hold op. så skør, gud. I det her lys, det her magiske kildende lys, og problemet er jo igen, det er jo, du siger det er ikke bliver religionsbashing. Og det, det er det faktisk heller ikke. Det er bare det, er bare, det er en skøre oplevelse. Ja, det virker latterligt. Ja. Men det er jo bare mig, der ser det fra. Ja, hvordan får man en kristen til at grine, men på den negillys? Ja, præcis, åbenbart. Ja. Men i det her lys, der ser han simpelthen flere personer omkring ham lige pludselig, eller skikkelser, som består af rent lys, beskriver han. Mm. Og ifølge Smith, så peger den ene af de her skikkelser, lige sådan med tommelfingeren, over på en af de andre. Og så siger han, det der er min søn, hør ham, peger han lige over på på ham, der står ved siden af. Så det er altså angiveligt Gud og Jesus, og en hel masse engle, han får besøg af. Okay, så Gud han kommer, ja. og så siger han lige, det er sønnen, der tager den. Ja. Det er fordi, vi ved, det er lidt ligesom i tømmerfirma, hvor der vil være et generationsskifte. Faren han holder sig lidt i baggrunden, nu er det søn der snakker. Ja, ja. ja. det svinger lidt af alt efter også, hvad for en version af den her historie, man man, man læser og får fortalt. Nå, så og han er ikke så konsistent i sin forklaringer, er han det? Øh, ikke, altid. Nå. ikke altid. Der er i hvert fald nogle variationer mellem, mellem de enkelte. Er det men, øh, men, han peger altså lige med tommelfingeren sådan lidt gangsteragtigt over på, øh, på, på, Jesus og er lidt sådan, Ao, my boy her er klar til at spit truths. Okay. Og, øh, Jesus han fortæller egentlig Joseph, at du ved, Ayo, brother, dine øh, sønner, de er tilgivet for real. Hvad så der er med det der? Han har en fornemmelse af, at det næste seks linjer i dit manus, det er skrevet på en måde, som jeg virkelig ikke kan lide. Fem. Ah, okay. Nå, ja. jamen, så kan jeg jo holde ud. Ja, Kom med og så det. siger han, øh, husk lige at leve efter de ti bud, homie. Du må ikke begære din bros babe og alt det der. Og så smider han også lige sådan en, en bombshell Jesus her, fordi han siger, og når jeg, er, så er verden korrupt, og jeg vender snart tilbage for at fixe det shit, yo, no cap. Det er ikke et direkte citat. Ah, det par, du parforser nu. Ja, men det som Jesus egentlig siger, bare lige for at opsummere til alle jer, der er hoppet af. Øh, til, alle jer, der ikke er en hvid fyr fra 92. <laughs> det er, at Jesus siger ligesom til Joseph Smith i den her situation, at for det første, du kommer ikke i helvede, for, fordi du leder efter din, øh, din vej i livet. Den skal nok komme Got til dig. Back, Jack. Så siger han, så længe du husker at respektere de 10 bud, så skal det nok gå... Og så siger han, når jeg er, verden er korrupt, og øh, når jeg kommer tilbage, så skal vi fandme lige... Øh, så fikser vi hele pis. lige ud i lortet, ikke? Ja, okay. I nogle versioner af den her fortælling, der spørger Joseph også lige de her skikkelser, hvilken kirke han så skal joine. Og der er de alle sammen lidt sådan, jamen prøv at høre, de tager alle sammen fejl. De er alle sammen korrupte. De er en ved Og det er hissigt alligevel. Det skriver de, ja. Eller som Jesus vil have udtrykt det. Ayo, de wack de lulu for real, brother. <laughs> Men øh, de siger også til ham, bare rolig, Joseph. Inden længe, der vil den rette tro vise sig for dig. Og øh, så forsvinder lyset, og Joseph han finder sig selv liggende på ryggen i den her lysning. Ja. Og så skynder han sig hjem. Han øh, holder faktisk den her historie hemmelig i en del år. Det vil jeg også gøre. Ja. Man ved, at han deler den med den lokale sådan metodistpræst. Ja. Og øh, det er det, det er den eneste, man ved, at han ligesom fortæller den til, umiddelbart ja. efter, at han har oplevet det her. Og ham er præsten, han kalder grovt bullshit på den. Så, okay, det skal så, så præsten, der lige har myset med en pyton, yeah. han er sådan lidt, nej, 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 du er jo helt ude at skide. Ja. Yeah. Det er jo vanvittigt, det er en vanvittig tanke, det der. Ja, yeah, det tror ingen jeg hør, det, nu, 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 hænger jeg lige slangen op på den her stumtjener en gang, så jeg lige kan fortælle dig, hvor meget du tager fejl, yeah. og hvor sindssyg du er. <laughs> ja. Har jeg lige kysset den der, den der rattlesnake derovre? Ja, det har jeg da. Men han har også, jo, fordi, han også det bort. <laughs> det, står, det står i det nye testamente, hvad fuck snakker om? Yeah. Altså det er sådan, det, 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 det er sådan teksten, den er langt ned yeah. Hold op med at finde på dit de eget pis <laughs> ja. det er præcis Ej, det der sker Ej bør, det er sindssygt, de har bare ingen merit til det der Ej. Men det er fedt Men øh, Joseph han går i hvert fald alene med den her oplevelse I næsten et årti ind til 1830'erne Hvor han begynder at fortælle den til nogle af sine følgere Men det, men det kommer vi til Det bliver øh, langt fra den eneste sådan heldige oplevelse Som Joseph Smith han har i de her år Ifølge ham selv Senere hen der beskriver han også en oplevelse han har i 1823 Og det er også en ret vild historie fordi ifølge Josefs egne beretninger, så sidder han en dag og beder aftenbønd den 21. september her i 1823, da han øh, har lidt den samme oplevelse, som han havde nogle år for inden. Så ah, fuck, nu sker det igen! <laughs> Nu killer de igen. <laughs> Gud, du killer! Ja, et lys, der opstår ud af det blå, og pludselig, så står der en lysende skikkelse i hans værelse. En engel, som introducerer sig selv som Moroni. Moroni? Moroni. Ja, tak. Og ifølge Joseph, så bliver han så guidet af Moroni ud til en bakke tæt ved hans hus. Og øh, Moroni siger ligesom, du skal lige grave. Så fatter Joseph skovler og hakke, og begynder at grave, og finder faktisk en æske, der indeholder sådan en række guldplader, det er sådan næsten en bog, de her guldplader er ligesom hæftet sammen. Okay, som en, sygt nok. Et, et kæmpe ringbind. Et, et artefakt. Et stort ringbind. Altså, det er det, det, ja. det, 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 det ringbind, man gerne ville have været, når man har været ja. forbi uh, først Ja, ja. The, the holy ringbind. Ja, ja. præcis. Øhm, og så er der også en gammel rustning i den her. Uh... Okay, med plus tre strength, plus tre spirit, eller hvad? <laughs> ja, direkte til holy paladins, du. To ja. strength, two stamp, leather belt. Åh, oh! ja. ja. og øh, Moroni fortæller ham, at de her guldplader, de øh, gemmer på et vigtigt, helligt budskab, som det en dag vil være op til Joseph at oversætte og viderebringe, når han altså engang... Er Nå, det er krimskrams. Det ja. står på klingerne, eller hvad? Ja, han kan, han, han, kan, ikke rigtig røre ved dem. Som jeg, jamen det er sådan, det bliver beskrevet som om, han ikke kan røre ved de her guldplader. Det er svært det at følge guldpladerne, hvis du ikke kan røre ved dem. Ja, men det vil han altså kunne en dag, siger Moroni, når han er klar. Og... Så nu har han gravet noget op, som han ikke kan pille ved. Ja, men han graver det ned igen. <laughs> <laughs> det er helt fuck, det der. Men han går derfra og ja. afventer, hvornår han så er klar til at komme og hente de her guldplader. Og på det her tidspunkt, så går familien igennem sådan en, en lidt hård økonomisk periode. Fordi, wow, tænk en gang, at det var økonomisk hårdt at være... Øh, være bonde i 1800-tallet i USA. Ja, tænk så. Så ja. det, du siger, det er, at han kunne sat med godt lige bruge nogle guldplader, han, han kunne, kunne sælge på godt. det sorte marked. Ja, og de, de her problemer har faktisk fået familien Joseph, hans søskende og hans forældre, til at kigge sig lidt om efter en måde at få en supplerende indkomst op at stå på. Ja, guldplader og... sælger, det kunne være en af dem. Ja, men <laughs> det er ikke... Men du gør, det hjælper ikke, noget du ikke kan røre ved dem jo. Nej, og du ja. tænker måske også sådan, ja, altså, kunne man blive vold på ude? Ej, der er det sådan, det er lidt for nederen. Der er man ud i regnvejr og sådan noget. Og de er sådan, ja, gå med i visen. Nej, det tror jeg heller ikke lige, det er noget for mig. Og sådan bum, bum, bum. Hvad kan man blive? Hvad kan man blive? Hvordan kan man så blive op? Hvad har de? Hvad, hvad sker der fedt? Hvad med magisk skattejæger? <laughs> jo, men altså, man kan sige, at han er jo stadig, altså han er one for one. Ja, yeah. ja. Altså han starter stærkt. Han har jo fundet en magisk skat. Nej, men det hjælper ikke rigtigt, fordi det der sker, der, når han lige bliver killet og myset på fuserne af Gud først. Ja. Der er lidt langt imellem. Og han fortalte jeg ham jo pretty much, hvor, hvor skatten var på ja, det, Jeg mener, det er bare for at sige, at det er ikke sket flere gange siden. Nej, nej. Så det, altså, så, okay, no, men han, han ja. kan simpelthen lige... Men det er de her scrying-evner, som familien ah. har. Dem leger de simpelthen ud til folk, der har behov for at finde frem til ting, de har mistet. Arh, Sten så... siger, at din iPhone ligger her under sengen. Ja, det ja, er præcis. <laughs> okay. De nøglejer mellem sofa puderne ikke? Ja. Og i 1825, der bliver Joseph så kontaktet af en lokal bonde, der hedder Josiah Stowell. Nå for satan, hvad har hvad han mistet? Jamen Stavl, han øh, har ikke rigtig mistet noget. Nå, men han, han tror, der er noget. Han tror, der er noget. Okay. Han tror nemlig, at på det landområde, han ejer, at der er der en gammel spand guldmine et sted, ja. som han gerne vil have Joseph til at finde til ham. Ja. Så øh, Joseph han forsøger at finde den her guldmine, og det lykkes ikke rigtigt, men så prøver han igen, og det lykkes stadig ikke helt. sten kan jeg ikke fortælle, hvor den er. Nej, det er som om, de her ser sten de kan sgu ikke finde den her guldmine. Nej. Og det leder mig jo til to konklusioner, kan man sige. Altså enten, så er det fordi, de her sten ikke virker, du, og ikke kan finde noget som helst. At ja, du kan også... se jack shit i Rosenkvarts. Ja, eller også, så er det fordi, guldminen ikke findes. <laughs> ja. Det, det det, er så Og jeg ved ikke, hvad der er værst, men uanset hvad, så er det fucking spild af penge. <laughs> ja, ja, præcis. Altså, der er jo ikke nogen andre tabere end Isaiah. Sådan har Isaiahs nevøde også lidt. Nå. Fordi at han vælger simpelthen at hive Joseph Smith i retten for at have svindlet mm. hans onkel. Jamen, det er jo... Jeg vil lige sige, Isaiah tror stadigvæk, fuldt ud på, at Joseph Smith han kan bruge de her scrying evner til at finde ting. Åh, oh, men jeg skulle lige sige, at det han lugter her, det er, han lugter en arv, der lige så stille er ved at forsvinde ned i et sort hul. Ja. I form af det, en, en eller anden kammerat, der påstår, han kan kigge i rosenkvarts. Det er det. Faktisk under den her retssag, der siger ham her og det, det er det direkte citat, min onkel fremstår ikke som en sønderlig klog mand, men han har haft mange penge sparet op, som Joe Smith har formået at bruge. S indskudtsætning, som jeg gerne ville have brugt. <laughs> Nå, men det er jo det, <laughs> ja, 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 han siger, ja, ja. uden at sige det, ikke? Ja, ja, lige præcis. Ja, præcis. Det var mig, der skudde med den gamle mand. Hvad fanden laver du? Ja. Find din egen! <laughs> Man ved faktisk ikke helt, hvad den her retssag ender med. Øh, der er flere forskellige kilder, der peger på forskellige udkom af, Nå, okay. af den her retssag. Og det handler måske om, at den både bliver anket og... Øh, dommen bliver gjort om. Ah, den ryger i byretten, og så ja, i landsretten, og så og i Og at man højeste. ligesom har mistet, hvad kan man sige, alle mellemregningerne i ja. det. Så man ved faktisk ikke helt, hvad den, hvad den ender med. Okay. Men øh, imens han forsøger at finde tabte armbåndsure, og spanske guldminer, og sådan noget, så øh, vender Joseph, altså en gang imellem, stadigvæk tilbage til det her sted, hvor de her guldplader er begravet. Og hver gang der står Moroni der, er det sådan, ah ikke nu, mester. Undskyld, kan du se, at spørgsmålstegnet over mit hoved, det er hvidt og ikke gult? Ja. ja du kan ikke acceptere questen nu. Du skal være 43 Warlock for, uh, Warlock, for, at du får hul i den her. Ja, han har sådan, prøv igen næste år, ja. siger Maroni, ikke? Og øh, selvom Joseph nogle gange bare er lidt sådan, prøv at høre, fuck dig, Maronis, og graver og prøver at fjerne de her guldplader fra den begravede æske, så ender det altid med, at de er tilbage i æsken i jorden, når han ligesom kigger væk. Så skal du lade at kigge væk, jo. <laughs> bare sidde og stiger intens på de der guldplader hele tiden. Ja, men øh, han vender tilbage flere omgange, og gang på gang lykkes det ham. Af en eller anden grund ikke at få de her... Øh, Nej, men det siger han er ikke højt nok løvel. <laughs> Faktisk den ene gang, der giver øh, Moroni også lige Joseph en røffel, fordi han missede sit årlige forsøg året inden. Og så siger han simpelthen til ham, du må lige tage Guds opgave lidt mere seriøst. Men hvad... Men hvad er Guds opgave? Nej, men altså, Guds opgave det er, at du skal lægge dig ned, og så skal du gø som en hund. Og så skal du gøre, som jeg siger... Det er jo det, det handler om. Mm. Det er jo det, der er hele pointen i det her. Det er, at gør som jeg fucking siger. Nu er vi enige om, at du kommer her hvert år. Hvis du begynder at springe over, så starter vi bare forfra. Ja, ja. Så bliver vi jo aldrig færdige, hvis du bliver med med at afbryde mig. Nej, og det er også et problem, fordi han får i samme ombæring at vide, at fristen for at hente de her guldplader udløber i 1827. Men hvis ikke han er højt nok... Hvad fuck skal han... Ja, præcis. Ja, ja, ja. Dediker dig. Gør som jeg siger, men jeg siger ikke helt men det rigtige. han får et lille hint også oh, til, hvad det er, de faktisk gerne vil. For de siger, du kan kun få guldpladerne med, hvis du medbringer den rette person. Åh, oh, det er quest. Det er de værste af dem. <laughs> Fucking hader det lort, mand. Ja. På det her tidspunkt, der har Joseph Smith fortalt flere af sine venner og sin familie om den her skat, der ligger begravet i en bakke et sted. Og over de fire år, som der går, inden han får dem med, der har rygtet om guldpladerne spredt sig blandt de lokale i byen, men Joseph han vil selvfølgelig ikke ud med præcis, hvor de har Nej, selvfølgelig begravet hende. Undsindet rygter, hvis jeg siger det, er, fordi de ikke findes, men what do I know. Øhm, <laughs> rigtig mange indbyggerne, de går sindssygt meget op i den her skat, som Joseph Smith angiveligt har, ja, fordi de, de har fundet. Ja, <laughs> kan Og efterhånden, som deadline nærmer sig, så bliver de lokale også mere og mere desperate, efter at de her guldplader, de skal findes og graves op. Og fordi han også lige lader det lægge, hvornår de er væk. Ja. der dummer han så. Ja, han har ligesom fortalt, prøv at høre, der er ligesom en, en deadline. Er... Så I får dem at se senest i 1827, hvis jeg altså får dem med, hvis jeg finder en rette person, ikke? Ja. Faktisk så er de lokale så desperate, at de angiveligt hyrer en necromancer, som påstår, at han er højt nok level. <laughs> Nå, ja, klart. <laughs> uh, der har de fået fat i en warlock. Ja. Og han kan, han kan sommeren en succubus og alt muligt fedt. Ja. Ja. De hy hyrer en necromancer fra nabobyen, til at komme og se, om han kan finde guldpladerne ved hjælp af sådan noget scrying. Fordi den necromancer, de har i byen, han er lort. <laughs> det er også, fordi han er lidt billigere, det er, fordi det er, et, det er, et gentrificeret område, så lidt ligesom, at blikkenslageren og tømmeren, de koster lidt mere i timen her. Ja. Så hvis du lige hyrer dem lidt længere udefra, så kan du få lidt rabat. Ja, ja. ja smart. Men <laughs> han kan ikke finde Nej, så kan han ikke det, fordi han er fucking ikke necromancer. Nej. Ja. Hold op med det der. <laughs> også fordi jeg tænker, necromancer, relativt godt bud at ringe til, hvis du gerne vil genopleve Mostoda, som et skeleton eller en undead. Ja skatte, ring til en i stedet for. Det er selvfølgelig rigtigt. Altså. Ja, eller en, der har sådan, du ved, sådan en pind, der et y. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Jamen, jeg tror faktisk, det er sådan noget, de bruger, altså necromancers, det er jo bare sådan folk, der praktiserer en form for det her folkemagi, sort magi. Ja, de, men øh, det ligger ikke? lige i det der spændende, det er grå magi. Grå magi, ja, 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 lige præcis. Ja, præcis. ja, Der er også flere lokale skattejæger, der kaster sig over og forsøger at finde den her skat, men også uden held. Er vi enige om, at det ikke er en beskyttet titel? Skattejæger? Ja, det der med, du får ikke... Eller necromancer. <laughs> det er, det er jo nogen, der mener, det skal beskyttes. <laughs> Der går meget op. Du skal have taget fire år på skolevarens, før du får en chance for at kalde det. Jeg ved ikke, hvad det er for en hat, du får om lidt er kranje, men, men ikke desto mindre. Nej, jeg tænker skattejæger. Altså, jeg synes på en eller anden måde, der skal være en regel om, at du ikke er skattejæger, før du har fundet en skat. Altså, så må du godt kalde dig skattejæger efterfølgende, men du har, indtil du har fundet en skat, så er du ikke skattejæger. Så er du skattefinder. Nej, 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 så er du entusiast. Du bliver først jæger, det øjeblik, du finder noget. Fordi en jæ... altså, du, ja okay, du... er du jæger, når du ikke har skudt noget? Nej, du er det... du jæger, når du jæger noget. Ja, og hvis du er en skat. Oh, ja, det er ja, okay, fuck det. Ja, okay, jeg trækker alt tilbage. Eller så er du skattefinder, den må du bruge, når du har fundet den. Ja, okay, så alle er teknisk set skat. <laughs> så alle, ja, okay, så hvis du finder mere end to skatte, så er du skattefar. Ja, ja. Ja, okay. Ja, i mellemtiden, der øh... når Joseph at blive gift med sin kone Emma Hale, og kort tid efter brylluppet i september 1927, der øh går han så derud for fjerde gang på sit årlige besøg. Han har sin kone Emma med, fordi Joseph har ligesom forsøgt at skrive sig frem til svaret på, hvem den her mystiske person, som Moroni efterspørger, egentlig er. Ja. Og det viser sig, at det er Emma, hans kone. Fuck, hvor heldigt. Ja, så han har snydt lidt for at finde svaret på, på Guds eksamen. Hvorfor, hvad hvor var han snydt? Ja, når på, hvad svaret var. Nå, ja, ja, ja. Jamen, hvordan har han kigget på Det forstår jeg. Han har skrevet sig frem til svaret. Nå, ja, okay, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det er, rigtig, det er, det er jo datidens studienet. Ja, åbenbart. <laughs> Men det er, Igen, vi tillægger de, de kvartsten lidt for meget, synes jeg. Ja, måske lidt. Ja. Men øh, den her gang, der lykkedes det ham faktisk at de her guldplader med derfra. Fedt. Og Moroni fortæller ham, at tiden er kommet til, at Joseph skal viderebringe det, der hedder Nefitternes historie. Nefitterne? Ja. Han må ikke vise de her guldplader til nogen andre, fordi så smelter deres ansigter, ligesom i Indiana Jones. Nej, øh, det er bare noget. Jeg <laughs> øh, men han må ikke vise den til andre. og Han skal oversætte med hemmelighed. Han øh, skal bruge sine scrying skills til at oversætte de her guldplader til engelsk. Og ifølge Moroni, så er pladerne skrevet på det, der hedder Reformeret egyptisk Et helt ukendt sprog, der ligner hieroglyfer. Men mener, øh, er lige byttet lidt om på dem, fordi ja, ellers er det ikke reformeret. Det er det. Øh, der er så ingen, der har set det her sprog i nogle andre kilder, eller ved, hvordan det tales, eller hvordan det skrives, fordi man har lige fundet nogle andre eksempler på den her tekst. Altså, der findes flere tekster på klingåren, end der findes på reformeret. Så det var ikke klingeren, de stod på, det var reformeret ægyptisk. Ja, ja. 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 Men øh, Moroni fortæller så Joseph om baggrunden for de her guldplader, og han fortæller, at for mange år siden, der var Moroni en del af folket nefiterne. The Nephites. Og nefitterne er ifølge Moroni, et af de første folkeslag i USA, en gruppe som nedstammer fra en Gud der hedder Nefi, som forlod Jerusalem omkring år 640 Kristus, fordi Gud sagde at han skulle rejse på tværs af Atlanterhavet til Amerika med sin familie, hvor de så slog sig ned og grundlagde det her nye folk. Okay? Ja. Men Kæft man, facts. Ja, det har ikke været nemt for nefitterne at indkomme til Amerika, fortæller Moroni. Nej, også fordi der er ikke er nogen der har gjort det før, krydset et, et hav af den større... Oh. Der er vel nogle altså mor stammer som ja, ja. Men, ja. Øh, men han har ikke erfaring for at Han bor i en fucking ørken. Ja, ja. Der bor i hvert fald også nogen i forvejen. Ja, det gør du så også jo. Øh, nogen, som de kalder for lamanitterne, øh, som egentlig repræsenterer Native Americans. Altså, ja, hvis jeg du sagde i biopikken, der bliver spillet Native ja. Americans. Ja, ja. Så for en gang skyld, for fucking løn for deres arbejde. <laughs> de øh, fører krig mod hinanden i mange hundrede år, øh, nifitterne og lamanitterne. Og øh, Moroni, det, det lyder som sådan noget øh, nefitterne og, og, og lamanitterne og sismofitterne og <laughs> altså det er den tredje fraktion, det er dem, der kommer, når det hele ser håbløst ud. Så kommer Gandalf the Grey, eller nu er han jo så i, i pink og lysegrøn, og så kommer han ridende ned med sismofylderne. Ja. Men øh, de fører krig mod hinanden i, i, i mange hundrede år, og Moroni fortæller, at han selv var kaptajn i nefitternes her engang. Sådan. Men nefitterne ender desværre med at tabe til lamanitterne, som udsletter dem alle sammen. Åh, oh, for satan. Og øh, der var Moroni altså den aller, aller sidste nefit. Ja, den har vi ikke set. Det er ja. den film, vi... Altså, vi har set The Last Samurai. Ja. Vi har ikke set The Last, Last Night Night Fight. <laughs> det sidste morikan har vi ja, set. Det. Ja, vi har aldrig set den sidste Nefit. Nej, det har ja, vi sgu ikke. Nej, men øh, hans sidste gerning, det var så at gemme nogle heldige guldtavler, for at sikre sig, at de ikke faldt i lamanitternes hænder. Åh oh, ja, selvfølgelig. Og de her tavler, det er nogen, som han har arvet fra sin far, Mormon. Og øh, de her tavler, de indeholder altså hele Nefitternes historie, og beskriver deres tro, deres forhold til Gud og den her hellige mission, de har fået fra herren om at rejse til Amerika. Og løbende så har generationer af nefitter så skrevet på de her plader, ja, ja. for ligesom at, at chronicle ja, til. deres egen historie. Ja, ja præcis. Det er, det, er, det er en autobiografi. Ja. ja, og som den sidste nefit, der tilføjer Moroni så de sidste kapitel om nefitternes historie til tavlen. Altså, okay, vi dør nu. Vi dør nu. <laughs> okay. The apocalypse ja. chapter. Så graver han den ned på toppen af en bakke, i det der senere bliver til pretty much Josephs baghave, oh, sygt nok. Øh, sammen med sin brystplade og nogle andre ting. Ja, uh... Så mormonerne har sygt fede lår, yeah, synes jeg. Jeg altså... skulle lige til at sige, altså det, det, at vi er oppe på niveau med Scientology. Mm. Altså i forhold til, at vi... Altså, det er ikke helt sino og brintbomber og sådan noget, og, og titaner, men, men det kan lidt af det samme. Og, og, og det er jo der, sammenligningen stopper. Mm. Fordi jeg har egentlig mere respekt for mormonerne, end jeg har for, for scientologerne. Åh, oh, alligevel. Ja, jeg tror selv. Nå, <laughs> jeg, men jeg synes begge to de er de et typer. Men det kan lidt, det her. Det er fedt nok. Men øh, Moroni fortæller ham så, at det, der står på de her guldplader, det er den eneste tro. Det er en tro. Det er den eneste tro, der ikke er korrupt. Joseph, han begynder at grave, og finder den her kasse og åbner den. Og øh, han tager selvfølgelig de her guldplader ud. Og så finder han en masse andre ting. Og det her, det er, det, er så fedt. For han finder et par kickass seer shades. What? For han, God damn. han, han finder det, der bliver beskrevet som a pair of spectacles. Sådan et par scrying briller. Jamen, jeg har, taget, jeg har scrying på nu. <laughs> Lidt så solbriller på. Solbriller på indenfor. <laughs> hvis han kan sidde med skrængbriller indenfor, så kan jeg mig sidde med solbriller indenfor. Jeg er fucking ligeglad. Ja, forestiller et par solbriller, men med seer som glas. Ja, ja rosenkvarts. Ja. Det er ikke bare kvartsglas, det er rosenkvarts. Ja, det er det. Ja, tak. Han øh, kalder dem for urim og tumim. Ja, det er jo et betyder, wordplay på hukken og Som betyder øh, oversætter. Det er faktisk noget, han har hentet i Bibelen. Ja, ja klart. Ja, ja. Øh, det bliver beskrevet som, citat, to sten indbefattet i sølvbuer, fastgjort til det her brustskjøl som ligger der. Og så altså nu... er et en brystplade med indbygget shades? Ja. Okay, det er sygt nok. Men han tager så brillerne af, han Ej, tager brystpladen med hjem. Det er ellers fedt, du har brystplade på, og så er der kick shades indbygget i brystpladen. Ja, men desværre, han tager han dem af. Der er ikke nok eller rustninger, der har kick shades på, det ser jeg bare lige med det samme. Ja, ja. Altså, det, det er virkelig en lost opportunity, de havde der. I en, uh, i en anden tekst, der bruger Joseph øh, de her ord, Urim og Tumim, til at referere til en anden seer- en han fandt, mens han arbejdede med at grave en brønd i 1822. Så det er sådan lidt usikkert, om det er den samme sten, eller om der er gået rod i fortællingen, eller om det er, fordi Joseph har genbrugt... Man har nogle to sten, navne. tre sten. Ja, om det er forskellige sten... Han har en stor samling af sten. Det er det. Så det er lidt usikkert, men jeg har valgt at tolke det som om, at det er nogle mega fede solbriller, han finder. Ja. Øhm, og det, det er jo også det, man skal vide, det er rigtig meget af den her historie, kommer fra Joseph selv, som jeg nævnte tidligere, og ja. kilder omkring ham, og meget af det er noget, der er skrevet ned, sådan er flere omgange hen over en overrække, og derfor så er der detaljer, der direkte modsiger hinanden på nogle punkter. Blandt andet med hensyn til de her uh, kick-ass Og den fortælling, jeg ligesom valgte at gå med, det er den, der kommer fra det, der hedder Mosias bog i Mormontroen. Ja, yeah, well. Men uh, han tager de her solbriller, stikker dem i lommen, og uh, så går han hjem. Det er nogle tunge briller også. Ja, ja. <laughs> altså. Samtidig så uh, gemmer han lige guldpladerne i en uh, hul træstup, inden han, uh, han går derfra. Og så går han hjem og viser de her briller til sin mor. Gud har snakket til mig. Hvor ved du det fra? Oh yeah! <laughs> Check this out. Check this out. <laughs> ja. Han øh, rejste så uden bys i en periode for at rejse til en, øh, en nærliggende by for at grave en brønd, så han kan tjene nogle penge og købe en kiste <laughs> til at opbevare de her guldplader og shades i. Men han er det er meget sådan en bar barneagtig måde. Altså det der med, at jeg skulle arbejde i min fars firma som fejlrenge, for at få råd til at købe en lille skateboard. Ja. Altså det, det tager jeg lige ud af graven brønt. Hvorfor? Jeg skal primært råd til en kiste til mine guldplader. Ja, ja. Hvad? <laughs> er det en sætning? Men øh, han er faktisk nødt til at ride hjem før tid. Nå for salen. Fordi han med sine nye shades simpelthen kan se, <laughs> at der er nogle lokale, der leder efter guldpladerne. Der er Eagle Vision. Jamen, han kan, han kan se mellem, gennem tid og rum, åbenbart også. Det er også Tesseract! <laughs> det er også Tesseract! <laughs> Hvad er det her? Men jeg kan se, at der er simpelthen nogen, der er ude og lede efter de her guldplader, som han har gemt ude i den her træstup, ikke? Og ifølge Joseph selv, så tager han ud i skoven for at hente de her guldplader, men ender simpelthen med at blive angrebet af et par skattejæger derude. Og for satan! Øh, de slår ham blandt andet i hovedet med sin pistol. Og der svarer Joseph lige igen ved at give dem en knytterlig face. Nå for satan, nu ja. er Batman-fight. Det er også der, man godt kan høre det ham selv, der fortæller historien, ikke? Han så, ja, så slog han mig bare lige i ansigtet, men så fik de bare lige... Hey, hey. Så var de først... Men... Pow! Bang! Ja. ja. Men øh, han stikker af med guldpladen under armen og spænder hjem til sine forældre øh, og slipper ud af det her attentat med en brækket tommelfinger. Og Fordi han slår så hårdt? Okay. Du er så sej, mand. Joseph, du er så sej. Ja. Henover over de næste par aftener, der bliver Joseph så angiveligt opsøgt derhjemme, af store grupper af lokale skattejæger, som gerne vil se de her guldplader. Yeah. Men Joseph er lidt sådan, det må I ikke. Og uh, angiveligt så ender de her skattejæger altså med til sidst at storme forældrenes hus, for yeah. at se de her guldplader. Han er i hos forældrene på det her tidspunkt, så uh. han selv flyttet til en anden by. Uh, så de stormer simpelthen ind i forældrenes hjem for at se guldpladen, måske også for at stjæle dem De finder en, tænker, hvad fanden er det her? er Bol. <laughs> den er god. Ja, det forstår jeg ikke. Altså, på en eller anden måde må det være ligesom den der guldplade, det der reformerede egyptisk, fordi det her, det giver heller ikke nogen fucking mening. <laughs> Men øh, da de finder den her kiste, som Joseph har købt øh, til at opbevare pladerne i, der ser de, at den er tom, fordi Joseph og hans kone, de flygtede ud af byen. Nej, den er fyldt med, du ved, altså, det er millionær med Rasmus og der er, altså, ULK øh, ude af kontrol og deres seneste skive der også har fået guld og der er noget Rahim og noget Odbjerg. Ja, ja. De er der alle sammen. Det er det. Men der er ikke noget guld. Øh, nej, der er ikke noget LeFit. Nej nej, præcis. Men Joseph og hans kone, de er så flygtet ud af byen tilbage til den by som de flyttede til tidligere på året. En by der hedder Harmony. Og der kaster Joseph sig så over den her opgave med at oversætte de her guldplader. Fordi de kan jo ikke følge efter der. Til at hjælpe med den her oversættelse, der hiver han fat i en gammel ven fra sin hjemby, en gut, der hedder Martin Harris. Og Martin Harris er en ret prominent herre, som ejer store jordstykker i området og er ret velhavende generelt set. Så han har masser af tid til sådan lige at og ryge på sådan en hel mission for at oversætte ja. nogle plader. Ja, han er også en af de første, som familien Smith fortalte om de her guldplader, og siden da, der har han altså troet fuldt ud på Josephs fortælling. Så han er måske hans en af hans første følgere, First Like. Ikke? <laughs> øhm, så Joseph, han kontakter Harris for at bruge ham som en form for sekretær, som skal nedfælde det, som Joseph oversætter, fordi det kan han ikke gøre selv. Fordi den måde, som den her oversættelse foregår på, er... Speciel. Det er lidt, specielt, det, det, er lidt dumt også, det, det men det er også, lidt fedt. Nå ja, ja, men er det, er det ikke der? Det, det er det spændfælde, vi arbejder i. Ja, fordi Joseph, han kan ikke lige selv skrive det ned, fordi han sidder med hovedet begravet i en hat. I en nat. En nat. I en, i en ja, der, selvfølgelig, selvfølgelig gør han det. Der er lidt forskellige versioner af, hvordan Joseph Smith angiveligt oversætter de her guldplader, men den gængse version er, at han simpelthen tager de her briller på, og så Jamen. kigger han ned i en hat. Hold op. Nå, men igen, hvorfor skal I være så dumme? Hvorfor, hvorfor skal det være så latterligt? Nå, okay, så er det ja. okay. Stenbriller på. Og så ned, kig ned i hatten. Kig ned i tryllekontar Og ikke? hvad sker der så? Jamen, så så kig... ligger pladerne nede i hatten. Og så fordi han kigger gennem stenbrillerne, så kan han så se, hvad der står. Øh, nej. Nej, det ville jo give mening. Nej, det ville heller ikke give mening, men, men, men okay, der er et lag mere, kan jeg ligesom fornemme. Ja, fordi en af dem, der er til stede, det er en gut der hedder David Whitmer. Han er en af Josephs øh, første følgere også, og ja. han beskriver det sådan her i sin tekst, An Address to All Believers in Christ, som den hedder. Citat. Joseph Smith lagde seerstenen i en hat, tog ansigtet ned i hatten og trak den op om ansigtet for at lukke alt lys ude. Noget, der mindede om et stykke pergament, kom til syne med teksten på. Et skrifttegn af gangen viste sig, og nedenunder stod oversættelsen på engelsk. Så det, han gør, bare lige for at tage den der, han stikker hovedet ned i en hat. Med en sten i. Øh, hvor han har puttet en ser sten ned i, og han har taget de her briller på, ikke? Ja. Så kommer der så et stykke papir op som magisk. Ned i Hvor, hvor teksten så bliver transkriberet på, og så står på engelsk nedenunder. Og det er så det, som ham, Martin Harris, han skal skrive ned. Ja. Hvorfor er, hvor er guldpladerne i det her? Jamen, de er der ikke. De, ifølge ham her, David, der ligger de. Der, der er de ikke i rummet. Mm. Ifølge David Whitmer, der ligger guldpladerne enten og er dækket til i et andet rum, eller også så ligger de i en kiste under sengen, mens Joseph han oversætter. Øhm, det er men, meget noget, Joseph bare finder på nede i hatten, er det ikke det? det? Det er der nogen, der påstår. Og den nogen er så lige mig i det her tilfælde, fordi... Hold da op, en historie, han har formået at binde millioner af mennesker på armen, var. Men øh, <laughs> uden guldpladerne i nærheden, og med kick-ass på, på næsen, som er dybt begravet i hatten, så lykkedes det. Altså. Men hatten, den var ikke en del af kisten, vel? Nej, nej, det er, bare hans egen Det er bare hans det, det er fordi, han skal jo lukke lys ud, så han kan bruge de her ja, sidste. Det stofi. kunne have været alt muligt andet. Det kunne også være en pose fra Netto. Ja, ja, men det er fordi, de skal jo skrive ned, så de er jo nødt til at have noget lys, jo. Nej, men det er ikke det, men det er bare, at, han har bare oh, valgt en hat. Nej, jeg tror ikke, jeg tror det jeg tror ikke hattedelen er vigtig. Nej, det, nej, tror, jeg nej det, er kunne, det kunne have ja. været en, altså en mulepose for Zetland. Ja, ja. Lige præcis. Okay, ja, godt. Det, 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 tror jeg, det tror jeg er ligegyldigt. Ja, der, jeg, der jeg, havde ja. han mulighed for en sponsor. Ja, ja. og så stak jeg jo hovedet ned i den her kasse fra HelloFresh. Tusind <laughs> <laughs> års sponsorat. <laughs> men det lykkedes altså Joseph, Harris og Emma ud fra det her, og producere en 116 sider lang tekst. De her tekster, ja. de her 116 sider, dem tager Harris så med hjem til sin familie, så han kan vise dem frem. Og hans kone er ikke sønderligt imponeret over de her tekster. Hun, <laughs> hun, har hun er, en... er, meget, hun er meget af dem priset, kan jeg sige, har sagt det lige nu at være sådan lidt... Det er noget jokstor du har fået skrevet, var. Ja, fordi hun har egentlig været ret meget med på sådan Joseph Smith-vognen, øh, ja. og har troet ret meget på det, han har fortalt. Men de seneste måneder, mens de har været i gang med at oversætte de her tekster, der er der skulle begyndt at tvivle på, om de her guldplader overhovedet findes. Jamen det var også ligegyldigt, fordi det var vist jo så, at det var brillerne. Altså i af de, de tre ting, der var i kisten, mm. der er det, de to af dem er fuldstændig ligegyldige. Fordi det er jo brillerne, han skal bruge. Ja, ja, ja. ja. Når man, altså, nej, men fordi, er, er, det så fordi, at energien fra guldpladerne, det transcenderer rummet ned i hatten? Eller... Jeg tror, du tænker for meget over det. Du prøver at lappe nogle huller, der... Jamen, jeg tror godt, jeg, tror, jeg skal have fat i den helt store... Altså, det er sådan, det, det, er, ikke, det er sådan en, det er en, murbøger fyldt med, med plothulsmørtel, yeah. vi skal have fat i her. Altså, du skal bygge et helt nyt hus. <laughs> Men man ved ikke helt, hvad der sker, efter Nej. Harris han er kommet hjem og har præsenteret de her Nej, sider for sin kone. På en eller anden måde, så forsvinder de her sider i hvert fald. Og <laughs> han taber også SD-kortet. <laughs> ja. For satan. For helvede. Der er nogen, der spekulerer i, at Harris og hans kone, de øh simpelthen øh, gemmer de her tekster for at teste Joseph, for, for at se, om han kan gøre det igen. Lå, de, <laughs> de trykprøver ham. Ja. er i fit. Ja, der er også nogen, der spekulerer i, at han bare mister siderne ved, ved et uheld. Og så er der nogen, primært mig, der har en teori om, at han sidder derhjemme og så kommer til at spille kaffe ud over alle de tekster. Det er primært min teori. Det er godt, at du også lige melder dig på banen. Ja. I hvert fald så må Harris gå tilbage med med hatten i hånden næsten og være sådan. Øh, ja, ser du. Fejbejer de der ting, du læste op af hatten, dem har jeg haft mistet. ja Og Joseph, han blev skide sur. Det kan jeg faktisk godt forstå. Altså, han blev rasende og siger, at Gud, han vil nok straffe os begge to for den her forbrydelse. <laughs> og ganske rigtigt, så inden længe, så vender Moroni tilbage og hapser de her guldplader. Og de har kick af shades, fordi... Det kan I, ikke, I kan ikke, administrere det. Det kan det Joseph, han er sgu ikke voksen nok til at... Det går sgu ikke, kammerat. Sorry, bro. Ja. Og så er der en periode, hvor Joseph egentlig bare du ved, går rundt og i almindelig metodisk kirke og sådan noget, indtil så han så bliver smidt ud, fordi han skriger og bliver anklaget for at være necromancer. er <laughs> ja, det også noget piss? <laughs> ja. Men øh, der går ikke så længe før Moroni han så vender tilbage med de her guldplader igen, så Joseph han kan gøre endnu et forsøg på at lave den her oversættelse. Og øh, det gør han til en gut, der hedder Oliver Cowdery, og til sin kone Emma. Ja. Harris, han får ikke lov igen. Nej, altså igen, du har bevist. Du kan sgu ikke være første styrmand på det her projekt. Det er det. Nej, glem det. Joseph, han laver det, han kalder for en rapid fire translation. Altså, det går virkelig stærkt. Han finder virkelig bare på noget nu. Derfor så siger han, oversættelsen den blev heller ikke helt som den forrige. Måske vil der være nogle detaljer, som er anderledes, og det er ikke fordi, han ikke kan huske detaljerne fra sidst. Det, er, det er bare fordi, det skal gå fucking stærkt. Det er fordi, han ikke gider nu. Ja. Uh. Inden længe, så er de færdige med den her anden oversættelse, og står nu med det i hånden, som bliver til Mormons bog. Og Moroni, han kommer lige og altså, så er I jo færdige med pladerne, dem tager jeg, tak for det, op til him med dem. Og i 1830, der udkommer de her tekster, så for første gang i bogform. Okay. Som Mormons bog. Og vi er ude i, at samme længde som før? 116 næste sider? Ja, så selve Mormons bog er over 500 sider, men den er også sat op i bogform, kan man sige. Okay, så, det, det, det er tætskrevne sider først, og så da det ligesom bliver sat op med halvanden afstand og Calibri, størrelse 12, så bliver det til 500? Ja, okay. det, er det. Ja. ja. Men Mormons bog er en slags fortsættelse eller add-on til, til, til Bibelen. Ja, men Fordi jamen. ifølge Joseph Smith, så er Bibelen fuld af huller, altså den er blevet oversat fra et sprog til et andet sprog til et tredje sprog, ah. der er blevet tilføjet ting, taget ting ud, gennem tiden, og det gør, at det nye gamle testamente ikke længere er komplet eller i overensstemmelse med Guds ord. Nej, det er jo et kurateret værk, ikke? Altså, ja. der er nogle evangelier, der ikke helt har mækket the cut. Ja, og ja. det er jo rigtigt nok. Altså, Bibelen, der er jo en miskmask af fortolkninger og redigering. Og Kom an på, hvem du spørger. Tid, ja, hvis du spørger Kim James, så synes han sikkert, at den er pissefed. Ja, præcis ja, altså... også, fordi han fik virkelig lov at bestemme, hvem du skulle være med, ikke? <laughs> jo, det er det. Jo, oh. det er jo der lavede... Altså, det er jo The Absolute Music of uh of religious books. Altså, det er virkelig altså, et highlight reel over de bedste tekster. Ja, ja. På den måde, ikke? Men der er jo rigtig meget af det her med oversættelser, der gør, at kan tolkes på den ene eller den anden måde. Ja, ja, præcis. Når du har ikke taget den. Det er ikke den version, du har taget. Eller? Nej, nej. Er det så første eller anden oversættelse? Når det er tredje oversættelse? så kan du jo ikke regne med noget som helst. Nej, nej, det er det. Ja. Det, det er så der, at Mormons bog skal gå ind og, og fylde hullerne ud. Okay. Øh, Forklare nogle af de her spørgsmål, bygge ovenpå. Altså, det er som både lidt en form for retcorn og fanfiction til Bibelen. Ja. Øh, hvis vi skal bruge nørdede ter termer. Og, og det synes jeg, vi skal. Og, det synes jeg, vi skal. Øh, det er præcis som når, du ved, du er lige er blevet færdig med at læse Harry Potter, og så sidder du med et spørgsmål, du ikke synes du er blevet besvaret. Hvordan gik det egentlig på toilettet på Hogwarts, inden toilettet blev opfundet? Og så, du ved, nogle gange så går J.K. Rowling lige ud på Twitter og... Giv os den information, vi ikke havde bedt om. Sådan noget. Jamen, de skidte bare på gulvet, og så tryllede de væk. By the way, transkvinder er ikke rigtige kvinder, ikke? Og så... Hvorfor er de to statements så rigtigt? Begge to. Nej! Eller altså... Ja, jeg godt det sidste. Men, altså, det er, øhm, begge ting er noget, J.K. Rowling har ja, selvfølgelig, sagt, Ja, selvfølgelig. De, de tryllede som en væk. Ja, det gjorde de, ja, inden blev opfundet. Okay. Ja. Så skidte de bare på gulvet. <laughs> wow. Det er necromancer. Ja, det er det, er det virkelig. Altså, <laughs> jamen, også fordi, du kan ikke trylle det væk på den måde. Du kan ikke få noget til at forsvinde fuldstændig. Nej. Så, så det tror jeg, du her. det ud i søen. Så. så der er jo et eller andet sted på Hogwarts, hvor der bare er en stor døgn menneskelort. <laughs> altså, det er en del af Thrones. <laughs> ja, <forrører du> <laughs> om uh, basal forvandling. Altså, det kan du sgu ikke... Uh... Ah, nej. Nej, nej, nej. Men det er det samme som Joseph Smith, han gør med Mormons bog, måske lige uden at forklare, hvordan de sked i... Og, og det der med transkvinder også. Ja, ja. Uh, men uh, ligesom forsøger at udbedre fejl og plothuller i bilen og bygge ovenpå med viden. Ja, lige smide i filernes uh, lår ind også. Ja, ja, det er, det er det. Fed nok den det er der. Det. Og øh, det gør han altså ved at fortælle de her deleted scenes om nefitterne. Blandt andet så fortæller han også, at nefitterne faktisk fik besøg af Jesus i Amerika. Ja, jeg lige til. Efter han var død og genopstod, så tog han lige på America trip. Og, den, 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 og det ligger jo et ret solidt fundament for, at julemanden kan eksistere. For hvis Jesus kan flytte sig så hurtigt, mm. så kan julemanden jo også. Det er også det. Ja, det er smart. Jeg vil lige pointere også, at mormoner stadigvæk tror på Bibelens ord, og at både det gamle og det nye testamente. Øh, ja. Så det eneste nye, hvis man kan sige det, det er den her historie om, om nefitterne, som bygger ovenpå, men de bruger stadigvæk King James-versionen af Bibelen også som, øh, som hellig bog. Uh -huh. Allerede inden at Mormons bog kommer på gaden, der er Josephs følgeskab vokset ret betydeligt. Yeah. Der er de her øh, vidner til, til oversættelsen Harris, Cowdery og, og, og Whitmer, og de har været ude og øh, fortælle om øh, Mormons budskab, og flere er begyndt at møde op til sådan forskellige forelæsninger af de her øh, tekster. Så da bogen udkommer, der har Joseph Smith faktisk allerede en del læsere i byerne om, rundt omkring sådan i, i staten New York. Han har for at køre en soft åbning på sin Instagram-profil, for at sørge for, at der ligesom er et par stykker, der kan stå i kø. Lige præcis, der skal være nogle followers. Ja, ja præcis. Altså, du kan ikke bare købe, altså, held og lykke med at sælge en bog, som ingen ved, hvad, hvad, er. Det er det. Så to uger efter, at, øh bogen er udgivet, der grundlægger de så det, der hedder The Church of Christ, og etablerer afdelinger i både Manchester, Fayette og Colesville. Der kan jeg godt mærke, der dummer vi os, da vi udgiver vores bog. Ja. Der havde vi, det var oplagt lige at få startet den der kult. Det fik vi ikke lige gjort. Det fik vi ikke lige gjort. Nej, og ja, det tager og, så lang tid at lave. Og, og Gud skal tak og lov for det. <laughs> de blev ikke sådan taget sygt godt imod mange af stederne, fordi for det første så gendøber de rigtig mange af deres nye medlemmer. Øhm, men det sker altså under trusler fra de lokale i de her byer. Og faktisk så må Smith og Cowdery... Men ikke samtidig. Jeg døber dig i hey, og søn, så stop fuck af ud herfra! <tryk> <tryk> Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, der er nogen, der står ude på den anden side af væggen og råber ind. Hey, hvad fanden? Hvad laver I? Han har faktisk fået vasket hår i år. <tryk> Det, er bare, det plejer at være sådan, altså, så jeg, jeg, vil sige, sådan en baptistkirke og sådan noget, det kan godt være voldsomt, det der voksendåb. Ja. Yeah. Men det er mere det der med, det bliver bare tanken om, at der er nogen, der stod stået og været helt randersagtig på den anden side væggen, imens der er folk, der er blevet døbt. Og de har, der har været lovsang, og det har været hyggeligt. Fordi de bliver døbt yeah. med trusler, ikke? Ja. Jamen, Det er, <laughs> det er, det er sindssygt set. Faktisk så må Smith og Cowdery flygt ud af en by af frygt for simpelthen at få tæsk efter de har forsøgt at konfirmere nogen i i byen mm. i i Mormons tro. Men i starten der er det kun Joseph selv og sammen med David Cowdery der kan døbe og konfirmere. Ja. Og det er simpelthen fordi Sankt Peter, apostlen Jakob og Johannes Døberen, de er kommet til Joseph i en drøm og har udnævnt de to til at være præster i den her nye kirke. Du må ikke fælde folk i vand. Nej, det må du gerne. Ja. Og ham der var, han må også gerne. Ja, det var jo du skal have 200 meter mærke, før du må. Sig i skulden Da Joseph Smith han fortæller det til sin folkeskare, at han ligesom har haft en ny vision, der udpeger ham som ypperste præst, så går der ikke ret længe, før alle mulige andre i kirken også begynder at få alle mulige visioner og klarsyn fra, fra himmerige. Det var alligevel satans, var. Og det går jo ikke, at alle i over for klarsyn, når det er dig, der er boss. Nej, for helvede. Boss og boss. Ja, det er, jo, det er Joseph, der har den her super kraft, ikke? Altså, det svarer til alle i Metropolis lige pludselig sagde, Nå er ja, Superman, altså, vi kan jo faktisk også flyve og tåle at blive skudt. Vi har bare ikke lige sagt til dig. Altså, så er Superman så du bare... Du Så er du ikke så super mere, du vel? Du Ja, det det. Så Joseph, han øh, fortæller lige, prøv at høre, jeg har fået endnu en åbenbaring fra Gud. Og Gud, her har lige slået fast, det er så mig, der er profet i butikken. Det er så fedt det der Det er så fedt Det er også bare Altså det er Det, det er en rigtig trælsig Yo move Der kan jeg jo godt lide i, Altså i en virksomhed Der er du bare nødt til at sige Det er mig der bukser på ja, ja. Det er mig der bestemmer Det kan I synes alt muligt om Det er mig der bestemmer Færdig arbejde ja, ja. Præcis Kig på lønnen Kig på det mig der har skiltet Hvor du står og siger jo Det kan man ikke i en kirke Nej Men det er meget noget med at sige Den usynlige mand i skyen Siger at det er mig der bestemmer Ja <laughs> Og hvorfor det. ellers dræber jeg dig Ja Gud siger præcis. pasta. præcis. <laughs> Frisk Han siger så også, at alle i andre, ikke kan godt få visioner. I kan godt få åbenbaringer. Det er bare ikke nogen, man kan bruge til noget. Det er kun mine, der passer. <laughs> Fuck, hvor det fedt. Ja. Okay, syg på ham. Ja. ja. Den her store modstand blandt de lokale i de her byer, og de mange trusler om tæsk og forfølgelse, det gør også, at de her personer i Church of Christ inden længe vælger at forlade New York for at bosætte sig i nabostanden Ohio i stedet okay. for, hvor de flytter ind i byen Kirtland. Og øh, her har de meget bedre vilkår for at rekruttere, fordi der er sådan en helt anden religiøs kultur i Ohio. Mere frihed. Ja, altså man praktiserer meget det her med sådan store religiøse tilbedelser. Det her med at tale i tungere og sådan noget. Så der er jo lidt bedre plads til dem i at Ohio. Og være lidt skøre i det. Ja, ja, der er meget bedre plads til at der kommer en ind og siger, prøv at se, hvad jeg har trukket op af hatten. Bogstaveltal, ikke? Ja, også fordi, at, altså det der er her, det er jo, at de har ikke bare to tekster, som en eller anden har fået i en feberdrøm. Mm. De har en bog. Ja, altså det... den er hardcover. De mener det er alvorligt. Det er det. Ja, det, altså på den måde, så er der noget legitimitet over den her kirke, i, i stedet for alle de andre, fordi det er meget noget, nogen der kan råbe rigtig højt ind i et telt. Ja. Men her, der begynder virkelig at være noget, der er noget, der er noget power, noget svung bag det. Det er det. Det er ja, klart selv. Ja, helt ikke? klart. Altså du, du, det giver legitimitet til din, øh, til din, din trosretning, at mm. du har en bog. Så i starten af 1830'erne, der spreder The Church of Christ, siger som en en steppebrand i området omkring den her by, Kirtland. Og bare få år senere, der er der 1.500 til 2.000 mormoner i området. Det er en del mormoner. Og øh, det skyldes nok, at man stadigvæk befinder sig lidt i den her sådan, spirituelle, åndelige opvågning i, i, USA. Men nok også fordi, at USA på det her tidspunkt blev set som et land fyldt med muligheder. Øh, det er et land, som du kommer til fuld af håb og i jagten på et bedre liv. Altså God's own country. Ja, ja, ja. Øh, den, det her term begynder at opstå på det her tidspunkt. Og det er jo ligesom, der er den her fornemmelse af, at det her er landet, der flyder med mælk og honning, sådan i bibelsk forstand ja. Og det er jo præcis den her idé, som Mormons bog også tapper ind i med historien om nefitterne. Fordi det bliver faktisk direkte påtalt i Mormons bog, at USA, det er det hellige land. Okay, det er endnu et nybrud. Ja. Altså, det lå langt væk før. Mm. Det gør det ikke længere. Det gør det ikke længere. Nej, det var Jesus, der alligevel var på tur. Så smed han skulle lige et flag og sagde, Hallo, det er sgu her, boys. Det... Godt fundet. Og det er jo fordi, i Bibelen, der bliver der talt om det, der hedder den himmelske by, eller himlens kongerige, et sted kaldet Sion, eller Sion, ja. som ligesom er himmel på jord. Og i Bibelen, der bliver det meget entydigt brugt til at referere til Jerusalem som Guds kristne by. Bliver det sagt, at det er Jerusalem? Ja, det ligger meget implicit. Så nej. Jeg tror, det er noget, man har tilføjet senere. Ja, præcis. Jamen, det er skørt, hvordan det har også en tendens til ikke at være så præcist. Men i Mormons bog, der bliver der beskrevet, hvordan mormonernes ultimative mål, det er at etablere et nyt Jerusalem. Og du ved, ligesom New Hampshire ja. og New York. Det er det. Ja, tak. Hvorfor ikke New Jerusalem? New Zion. Og det her nye, nye Jerusalem, det skal så etableres i det rigtige Zion, ah, nemlig ja, okay. i USA. Yes. De her tanker om Zion, det er noget, som Joseph han allerede går og fifler med, inden at Mormons bog udkommer. Blandt andet får han ø, angivelig en vision i 1829, hvor han bliver befalet, at ham og hans sekretær, ø, ham her Oliver Cowdery, de skal gå ud og etablere Sions kurs, som der står. Og ø, det bliver ligesom grundformålet i en stor del af mormontroen, det her med at etablere et himmel på jord. Ja. I mormons bog, der bliver den her tanke uddybet noget mere, altså der bliver det beskrevet, at det er profeten Eder der siger, at efterkommerne af sande israelitter af Josefs hus skal bygge en hellig by i Amerika, det nye Jerusalem. Ja. Og øh, det refererer sig altså, til mormonerne og til nifitterne. Ja. Øh, og mormonerne, de mener altså, at det også vil være her i de nye sejren, at Jesus engang vil vende tilbage til jorden. Og når det sker, så vil alle jordens landmasser smelte sammen. Der vil være to hovedbyer i det her nye rige, nemlig det gamle og det nye Jerusalem. Så det, der sker. Ja. Lige nu, der bygger de lige op, gør klar til at øh, altså bygge en, en, altså en skydeskive, Jesus han kan sigte efter. Når han så lige lander, så bliver yes. hele lortet til Pangea igen, og så er der kun København og Aarhus tilbage. Ja. ja tak. Og København er altid kokos. Ja, ja, præcis. <laughs> ja, Nå, altså, hvis det stod i den bog, og jo, så København er København altid kokos, så ville folk være sådan lidt, hvad fanden? Nå ja, okay, ja, who gives? Ja, ja. Det, det er et skørt, men det er det hele her. <laughs> altså, manden han har virkelig kigget ned i en hat med nogle briller ja. Men samtidig så beskriver Mormons bog jo også det her med, hvordan Jesus, efter han var genopstået, lige tog et smut til USA, yeah. fordi han skulle på roadtrip på Route 66 og spise burgers og drikke Coca-Cola. For constipation. <laughs> det totalt lidt bro, som ja, han sagde. Ja, præcis. Det er så fedt at få tyndt mave i en åben vogn. Ja. der besøgte han jo ifølge bogen de her nefitter, som boede i USA. Yeah. Og dem udpeger han altså til at være de her sidste efterkommere af Josef, og at Amerika derfor er deres arv. Han fortæller også, at det nye Jerusalem det vil blive bygget med hjælp fra det, han kalder de angrende hedninge. Og det tolker man som om, at det er de her Native Americans, ja. som dræbte nefitterne. Ja, det er også meget smart, altså, det, at de lige hjælper, når nu vi, taber lige om lidt. Ja, ja. Altså, jeg vil sige, at Jesus' energi i det her, det er meget den klassiske, at jeg ved, at jeg ikke kommer tilbage til det her sted. Ja. Ja, i øvrigt, han har, jo, I er han, han har, har lovet, han kommer jo. Ja, præcis, ja, ja klart. <laughs> Men det er det med, at altså, du kan sige alt muligt lort, når du ikke har nogen planer om at komme tilbage. I hvert fald, når du ikke ved, hvornår du kommer tilbage, så er lige besluttet dig for, jeg gider sgu heller ikke lige i dag. <laughs> Nej, præcis, de, de forventer alt muligt pisse af mig, når jeg kommer tilbage. <laughs> Nå, jeg, jeg, tror, det er derfor, at Jesus han er ikke kommet nu. Han sidder oppe i, han har lovet alt for meget. i himlen, og så sidder han der. Nå, det kunne godt være, det skulle være i dag. Det er bare også fordi og sådan, Ja, det er det en ny Stranger Things sæson fra Netflix? Det var også, du ved, altså... Ja, fordi der sker... Al vi, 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 laver alt muligt fedt hernede, og det han ved, det er... Altså, der er noget med noget skærs... det ved ikke, om vi gør. Vi laver, da, vi laver også um, rent meget lort. Jo, jo, men det er jo en balancegang, hvor han siger... Altså, problemet er jo, at han skal både oversvømme, der skal være fyldt med vulkaner, der skal være... Hele der skal smelte sammen i en, der skal laves to nye byer og sådan noget. Det er bare ret meget manna, han skal nå at have brugt. Ja, ja. Altså, Jamen, det er rigtigt. Han, han, kigger ind i en allerhelvedes arbejdsdag, <laughs> så er det skulle bare nemmere at bare kigge den på sofaen. <laughs> Det. <laughs> altså, sådan er det. og det giver mening. Ja, ja. Det er bare fordi, Jesus er også lidt menneskelig, ikke? Så. <laughs> Så det, du siger, det er, at Jesus, han hænger ud. Ja, det gør han sgu. Han kigger lige ned i gang. "Det har gjort andet, siden de hænger op på korset, der er bare <laughs> ja, præcis. Han har løft <laughs> os hanging, fordi vi har løft ham hanging. Sådan er det. Men øh, på grund af de, de her tanker, øh, der begynder de også ret intensivt at missionere hos de indfødte Native Americans. Ja. I januar øh, 1831, der rejser en gut, der hedder Parley Pratt, blandt andet ud til Lenapi-stammen for at prædike. Og han fortæller dem, at de efterkommere af de her personer i Mormons bog, fortæller dem også lige, hey, de dræbte jo i den i fitteren, det, det ikke så fedt. <laughs> øh, men han siger, hey, I skal hjælpe os med at claim det her land, som retmæssigt tilhører nogle og andre. Os, ja. man kan komme til at tilhøre jer, hvis I hjælper os med at etablere Guds rige. Så det er et land, der er jeres, det skal I give os lidt, og så får I noget tilbage. Ja. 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 det kan man sige, ja. ja så det, det... jeg jeg hørt dig sige, det er, at de tager imod dem og åbner ham. De synes, det er fedt. Nej, det går ikke så godt. Nå, det gør det ikke. Nej, Ej, okay. det lykkes ligesom ikke rigtigt at få så mange om, at mormons bog er det fedeste i verden. Altså, de indfødte står lidt der og tænker, oh, kæft, de har kigget dybt i fredspiben lige de der. Jeg kunne også bare skyde dig i ansigtet med en pil lige nu, og så var det helt overstået. <laughs> ja, altså, nu ser jeg bare, at den store røde planet, den kommer til at tilgive mig, fordi altså, så planter jeg noget mere korn, så går det skulle lige op. Ja, ja. Altså, what you gonna do, man? <laughs> Samtidig så bliver ham her David Cowdery sat på en mission om at finde sted, hvor de skal grundlægge den her hellige by. Og der falder valget ret hurtigt på byen Independence, i det der i dag hedder Jackson County, et par stater væk i Missouri. Og på det tidspunkt, der er Missouri stadigvæk præget meget af den her frontier on. Altså Missouri og Independence ligger næsten, næsten på grænsen mellem det USA, man har civiliseret og kultiveret, og så det, man kalder unorganized territory. Og samtidig så har Joseph Smith Skrev eller han har fået en åbenbaring, og nedskrev efterfølgende, at citat, landet Missouri er landet, som jeg har skænket og velsignet til samlingen af helgener, og derfor er det det forjættede land, og stedet for byen Sion, sagde Gud til ham i, i den her åbenbaring. Det er sat med heldigt, det ligger lige der, hvor de sådan, der, der er nok ja. folk med rifler, der kan beskytte dem imod de her folk, der ikke er så vilde med dem. Ja, og samtidig så øh, folk har din en, en ånd af, at de er klar til at blive vækket. Ja. Fordi den der uh, Second Awakening, den, du ved, den kommer lidt i, i drøb. Ja, og samtidig så er det lige på grænsen af civilisationen, ikke? så det, du kan lidt gøre, hvad du også har lyst til. Det er det, jeg mener. Det, det er virkelig heldigt. Ja, så det bliver Independence Missouri, fordi Gud han siger det. Øh, og i hvert fald ikke, fordi det er skrevet en masse navne ned på nogle lapper papir, og så trukket op af den her hat. nej, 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 nej. nej. Men jeg har prøvet at finde ud af, hvorfor det lige er Independence, Missouri, som Gud han peger på. Nej, vi har lige forklaret et par bud, måske. Ja, men jeg har ikke kunnet finde et svar. Men jeg har fundet et bud fra, fra Mormonernes egen hjemmeside, ja. hvor der simpelthen står, at det er fordi, man anså Jackson County som stedet, hvor Edens have lå engang. Okay. Ja. Det er de vel også. Det er... Så prøvede jeg så at finde ud af, hvad baserer de det på, og det kunne jeg så heller ikke lide. Altså, det er men... bare en ny sætning. Ja, ja. <laughs> ja. Nå, men det, altså, det, på den måde kan du blive ved med at forklare ting, ved ikke at forklare ting. Ja, ja, men det er det. Det er fordi lugten af løg er ekstra stærk her ja. i kommunen. Men øh, altså, hvis jeg skal komme med en forklaring på det, så tror jeg, det handler meget om, at det her område er lige på grænsen til civilisationen, okay. som jeg nævnte før. Altså, det er helt nyt land, og derfor har det selvfølgelig også en vis mystik omkring sig. Ja. Øh, for who knows, hvad der er ude i det her unorganized uh, uh, territory, ikke? Der kan være hvad som helst, ikke? Ja. Så mange missionærer bliver sendt vestpå mod Missouri for at omdanne independence til det her Zion. Ja. Og så tænker du måske, jamen er de lokale med på den idé? Nej, ikke synderligt egentlig. Nej, for de har jo en fed ting kørende med noget frontier og noget sager. Ja, altså, selvom de her missionærer forsøger at forklare det lokale, at prøv at høre, det er et helt sted det her, altså wow, hvad laver I? her engang og sådan noget, så er de lokale meget fjendtlige over for de her missionærer. De her missionærer, de føler sig også samtidig afskåret fra resten af Mormonkirken, som jo stadigvæk sidder i Ohio. Ah ja. Øh, inklusiv Joseph Smithing. Så, så kommer et besked tilbage, de hader os. Yeah. Stop. <laughs> Vi har bedt dem om at stoppe, stop. stop. <laughs> Vi har bedt dem om at stoppe. De har bedt dem om hvad? Det forstår jeg ikke. <laughs> Arh, det giver nærmest endnu mindre mening, end det lort, jeg sendte ud til dem i første omgang. <laughs> ja, det der med løgn, der lugtede i kommunen, det fattede de ikke en kæft af. Nej, men, jeg sagde men altså, jeg satte så på, at det bliver pisse fedt. Men øh, de, de føler sig faktisk så afskåret fra kirken, at de begynder at true med at simpelthen forlade bevægelsen. Og, og derfor så rejser Joseph til Missouri ja. for lige at få styr på tropperne. Ja, ja, selvfølgelig. Altså, hvad fanden laver I? Og det er nok meget godt, fordi hjemme i Ohio, der har spændingerne mellem mormoner og ikke-mormoner, det har nået helt nye højder. Fordi faktisk så er Joseph kort tid for enden blevet fanget af en vred folkeskar, som simpelthen har døbet ham i tjære og fjer, hvilket ikke var noget, jeg troede, man gjorde ud over meget en film. Det er altså. meget Cartoon Network move det der. <laughs> ja. Ja. Så mormonerne, de bliver lige så stille fordrevet fra Ohio og rykker så mod Missouri. Ja. En lang og farfuld tur på over 1300 km gennem sådan mere eller mindre civiliseret land. Og efterhånden, som flere og flere klarer den her tur, så vokser antallet af mormoner altså i Independence. Det, og det er fedt for dem, der bor i Independence i forvejen, fordi de er jo ikke trætte af dem. Nej, nej. Det, nej, nej, det, det kan jeg godt mærke, at det bliver kun godt. Ja, det samme gør den lokale modstand. Fordi de lokale de er bange for, at efterhånden som antallet af mormoner stiger i, uh, i Independence, det er, både at der kommer folk nye udefra, men, uh, men de også lykkes med at konvertere uh, flere og flere, så frygter de, at mormonerne altså snart vil være i stand til at kunne styre lokale demokratiske valg, for eksempel. Yeah. Uh, altså simpelthen vil kunne opnå et flertal, så det lige pludselig bliver dem, der sætter den lokale politiske dagsorden. Yeah. Og det er jo egentlig det, som mormonerne rigtig gerne vil, fordi de. så de skal jo i gang med at lave det her. Yeah. Helly sejren det... i, i Independence, ikke? Og i juli 1833, der eskalerer den her konflikt så ud i lue. Fordi borgerne i Independence bliver simpelthen så bekymrede for mormonernes indflydelse. De er bange for, at de tager Independence fra dem. Og derfor så... They are trying to take our Independence. <laughs> yeah. But they can never take our Independence. Det kan de jo. Det er faktisk det, de vil. Yeah, ja, okay. Det er et fucking dårligt valgsprog. Det kan godt mærke. Yeah, yeah. Det virker ikke. <laughs> Lad os gøre noget ved det. Lad os <laughs> fuck dem <them> op. <laughs> ja, de begynder at forfølge mormonerne. De begynder at banke dem, brænde deres hus ned, chikanere dem. Der er endda en, der bliver skudt af en, sådan en form for lokal militia. Ja. Så de øh, driver langsomt mormonerne ud af byen med fakler og højtyve, bogstaveligt talt. Satans. Og inden længe, så står mormonerne uden sit sejren, men bare rolig. Der er styr på det. Må Der skulle lige... Var, lige... var det lige, var det lige ringtonen? Var det op fra den hellige telefon? kalder han lige ned til Joseph og siger, prøv at hør, independence er lort nu. Ja. Det er endnu federe herovre. Lige præcis. Er det rigtigt? Ja, det er det, der sker. For helvede. Fordi Joseph Smith, han får sgu en åbenbaring. Det var fandme heldigt. Og den her gang, der bliver der peget på et nyt sted, som udgangspunkt for sejren. En anden by i Missouri, far west i Caldwell County. For... Så de rykker derhen i stedet for, og samtidig så begynder der at ankomme flere tusinder mormoner fra den tidligere bebyggelse i, i og... og, de er lidt endnu længere bagefter. Ja, ja, ja. det tager jo lang tid at rejse 1300 km. Ja, ja, okay, det er alligevel også gået hurtigt med den der hissighed i Independence. Ja. <laughs> de er ikke så fan af den der, heaven is a place on earth". Til gengæld så har de våben. <laughs> det er det. Ja. Og Joseph Smith og de andre i toppen af kransekagen begynder aktivt at opfordre de her nye til så at bosætte sig i områderne omkring Far West og opdyrke landet, og lave nye byer og sådan noget. Ja, ja, ja. To år for i 1836, der har den lokale regering i Missouri direkte udpeget Caldwell County til at være sådan et helle for mormonerne. Et sted, hvor de skal kunne bo og være i fred, og det er sådan en aftale, der hedder Caldwell Kompromis. Ja. Og øh, det er så altså her, at kirken vælger at omdøbe sig selv til øh, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Altså det er navn, som Mormonkirken også bærer i dag. Ja. Men bare fordi, at man fra højere instans ligesom har fastsat, hey, mormonerne skal gå bo her i fred og ro, ja. så betyder det ikke, at spændingerne er forbi. Tværtimod, faktisk. Altså, det er sådan lidt, jeg synes jo, det er lidt svært at identificere, hvad det er, de gør, som er virkelig irriterende. Men det kan være, det kan være at de missionerer virkelig aggressivt. Det tror jeg, det, det er noget med det at gøre. Så tror jeg, at de, de, er enormt bange for den her indflydelse, de kommer til at få. Ja. Fordi Joseph Smith og hans følgere, de er nu blevet fordrevet, chikaneret og overfaldet flere gange alle steder, de har boet faktisk. Og derfor så besluttede de sig for, jamen prøv at høre, vi er nødt til at slå igen. De er nødt til at kunne stå imod de her angreb, hvis de nogensinde skal gøre sig forhåbninger om at bo et sted og etablere om. Ja, vi er virkelig, altså vi skal lave godt et en god hemmel. Ja. Så vi skulle nødt til at Tæve nogen. Ja, kun hvis de tæver først. Ja, ja, så ja. Så altså på den måde, respekt, respekt. Ja, men i Far West, der bliver det altså også ret lungt modtaget, mormonerne. Og ja. i ø, august 1838, der forsøger lokale kræfter simpelthen at sætte en stopper for, at mormonerne kan stemme ved det lokale valg i byen Galatin. Og ø, det gør de sådan ved fysisk, og forsøge at forhindre mormonerne i at kunne komme ind på valgstedet, altså simpelthen være en form for dørmand. At de kører en, en, en good old Russia. Ja. Ja. Men den her gang der skubber mormonerne altså igen. Ja. Fordi de bliver forfulgt. Det er en ja. religiøs minoritet. De bliver chikaneret og tilsvindet. Nu har de fået nok. Ja, de er ved at, være, altså, begge kender er være, altså, de vil være rimelig oppustet af lusinger. Mm. Altså, du kan du ikke vende flere kender til. Nej, Nej, det er det. Man ja. har jo kun to kender, og hvad skal man så gøre, når man har vendt dem til? Så... Præcis. Så I kan slå lidt på røveballerne, men det, det, det gør sgu ikke så meget. <laughs> ja, det er en anden form for cheeks. Ja, det er det. Præcis. Men øh, det ender simpelthen med et masse slagsmål ved det her valgsted i Galatien, hvor mormoner og antimormoner simpelthen bare smadrer hinanden. Hold op, det lyder hissigt. Og øh, det bliver startskud til det, der er blevet kaldt for mormonkrigen af 1838. Fuck. Fuck. Mm. Fordi hen over de næste tre måneder, der er der nærmest åben borgerkrig i Corwell County. I byen DeWitt, der sætter en vred folkemængde ild til gader og stræder og forlanger, at mormonerne forlader byen. Og der går ikke længe før sådan en lo ah, okay. sådan lokal frivillig værn, det der hedder Missouri Volunteer Militia, de bliver sat ind for lige at få styr på det her vold og herværk og lige få lagt en dæmper på det. Det er godt det er bare så uheldigt, at mændene i den her militia, de er faktisk enige i det her med, at mormonerne skal skride helvede til. Ja, det er ikke så godt, fordi så, så de meget, de laver, altså, call an ambulance, but not for me. <laughs> ja, lige præcis. Ja. ja, Fordi de joiner den her menneskemængde. Ja. Og det hele det kulminerer ved det, der hedder The Battle of Crooked River, hvor mormonerne slår igen mod den her milit for at befri tre mormoner, der er blevet taget som gidsler af dem. Ja, tak. Og mormonerne er anført af en gut, der hedder David Patton, som desværre dør i det her slag. Og det er sådan et all-out krigsslag, hvor en gruppe af bevæbnede mormoner stod sammen med et kompani af den her milit. Det er ikke godt, det her. Nej, det, altså, det, det, nej, det er det, faktisk det er fandme, lort, det, det er, her. er også bare, fordi det er virkelig sejren energi, det her. Nej, det altså, er det bare ikke. Nej, it's not giving sejren. <laughs> nej, det er det virkelig ikke. Mormonerne vinder sgu. The Battle of Crook River. Sådan, med hende. Det lykkedes med at befri de her tre gisler. Tre ja. mormoner bliver så dræbt. Så er nul som spil. ja. <laughs> altså, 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 vi kender dem jo ikke. Nej, nej. Det er jo skrækkeligt, men også Fe ja. Nej, det er ikke engang fedt. Ja, man kan, man kan diskutere om, hvor stor en sejr det er for at få dræbt tre sine mænd for at vinde tre mænd. Ja, det, men også, ja. det var tre mænd, du havde i forvejen, de var bare taget til fange. Ja, ja, det er så, det. Altså, de blev jo ikke dræbt. Ja, samtidig så er der otte af mormonerne, der, der bliver såret. Ja, så det, det, det er ikke bare nul, det er lort. Ja, og hos modstanderne, der er der så en, der bliver dræbt, og en, der bliver øh, såret. Så mormonerne vinder, men taber. Men taber også lidt, ja. ja. Oven på det her clash, der vedtager den lokale guvernør i Missouri en god, der hed Little Ben Box. Han vedtager det, han kalder for Executive Order 44, hvilket lyder meget Emperor Palpatine. Execute Order 66. Ja, det er det, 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 eller hende der, den hisse fra femmeren i Harry Potter. Ja. ja. Det, er, det er simpelthen en beordring af mormonerne til at forlade Missouri eller blive dræbt, simpelthen. Det er en hisse order. Det er en hisse order. Den var ikke med i Harry Potter. Nej. Den var mere med i Star Wars. Ja, det er rigtigt. Det resulterer i en regulær massakre ved det, der hedder Horns Mill den 30. oktober, hvor 17 civile mormoner bliver myrdet, da 240 militsfolk og frivillige antimormoner simpelthen går ind i byen omkring den her mølle, og simpelthen bare åbner ild. Ej, for helvede. Og øh, fornuftigt nok, den 1. november, der overgiver mormonerne sig. Det, altså, igen, vi ved jo ikke, hvad der går forud for det, og, men, men det er bare en, altså, som det lyder, så er det sådan noget fearmongering, så er det, fordi folk er bange for den her religion, de ikke kender. Mm. Uh, og de virker meget entusiastiske, de mormoner. Så vi er nok nødt til lige at sætte en stopper for dem. Hvordan gør vi det? Vi dræber dem. Ja. Og det er jo fucked up. Altså, ja. Det er der jo ikke nogen, der fortjener. Nej. Altså. Ej, så de er et de er forfuldt folkefærd på det her tidspunkt. Altså, ja, ja. All out. Straight up. Ja. ja. Skrækkeligt. I kølvandet på den her øh, krig, der bliver Joseph Smith og flere af de andre sådan mormoner i toppen arresteret og anklaget for forræderi, og de bliver smidt i fængsel i byen Liberty. Samtidig så forlader jeg resten af mormonerne som Missouri og sætter kursen mod Illinois i stedet for. <laughs> ja, fordi nu det, det, er heldigt, der, Måske der er Måske er sejren derover. Ja, der skulle lige kommet en, en, en ord op for, Det er sgu her i stedet for, boys. Ja, nej, jeg tror bare, de skal, nu. de skal jo et eller andet, ellers så bliver de jo dræbt, jo. <laughs> ja, ja, præcis. Ja. Jeg tror, det er vigtigt at ikke at blive dræbt, den der etablerer sejren. Det er, sejren. Må sige sådan. Ja, det, det er bliver svært lavet... at lave en helig by, hvis du ikke har nogen at lave den med. Nej, der er også noget grundlæggende ironisk i, at de bliver fængslet i byen Liberty. Ja. Altså, ja. It is, what it is Joseph Smith og de andre, de sidder indespærret indtil april 1839, hvor det først lykkes dem at flygte. Okay. Eller flygte og flygte. De skal overføres til et andet fængsel, og på vejen derhen, så slipper vagterne dem angiveligt fri. Og Nå. jeg ved ikke, hvorfor, med mormonernes egen kilder peger på, at det er fordi Joseph Smith og de andre simpelthen formår at konvertere de her vagter undervejs på den her tur. Ja, det er jo også, altså det er jo der, hvor at, øh, for eksempel nogen som Jehovas vidner, de, de møder jo lukket dør. Mm. De tror jo på, at de kan nå at overbevise dig. Ja, der er mormonerne, de sidder bag den lukkede dør. Jamen det er, nej, men ideen om, at, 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 nu, nu skal vi køre øh, halvanden time. Du kan jo, du, altså vagterne kan jo ikke stikke af. De skal jo sidde der. <laughs> ja, så på et eller andet tidspunkt, så er det sådan, vi har været også ret. Ja, men fuck det, vi lukker ud. Ja, der er andre, der spekulerer i, om de i virkeligheden er blevet befriet af en gruppe af bevæbnede, altså simpelthen at mormonerne har lavet ja. øh, et assault for men det. Befriet. Men det lyder jo bare ikke så godt. Nej, det er ikke til at vide med sikkerhed, men inden længe så, øh, så rejser de altså også til, til Illinois. Der er i alt 22 mennesker, der omkommer under Mormonkrigen i 1838, og det er som direkte resultat af konflikten, den her massakre og sådan noget. Og så er der så et ja. ukendt antal, der omkommer, fordi deres hjem bliver brændt ned, og de bliver efterladt på gaden i Frostvær og sådan ja. noget. Ikke? Øh, de det er alligevel også mange hjemløs. Altså for en krig, der ikke burde have været, der er det meget hissigt. Ja, for, for, for noget, der eskalerer ret hurtigt, så, ja. så er det mange mennesker, der Også fordi ja. så mange mennesker bor der jo heller ikke derude. Nej, nej, det er nemlig det. Men uh, Illinois giver faktisk en håndtrækning til mormonerne. De tilbyder at tage imod dem som flygtninge, så de har et sted, hvor de kan være uden forfølgelse og frygt. Altså de tilbyder. Ja, lad os nu se. Ja, de lad os tilbyder lad os asyl, det. men lad os nu se. Og mormonerne, de bosætter sig langs med Mississippi River, hvor Joseph Smith, han køber noget land i sådan et sumpområde. det er det, øh, han kender fra barndommen. Ja, det er det. Og øh, der bor mormonerne så Shrek-style i, øh, <laughs> i en overrække. Hør Smash Mouth hele dagen. <laughs> og på det her stykke land, der går de så i gang med at etablere deres nye by. På det her tidspunkt, der hedder området Commerce, men det lykkedes Joseph Smith at få det omdøbt til Nauvoo i samarbejde med de lokale statskræfter i Illinois, som har ret ondt af mormonerne det er den, de, så de giver dem lige, I får, I får, I får ja. jeg tror også, at Joseph Smith, han virkelig, du ved... Han spiller også på det. Han forsøger at sælge det her billede af dem som et forfulgt folkefærd, ikke? Det, det, er ikke et, en salg. Altså, når, de, når, der er nogen, der virkelig begynder at dræbe folk, om, så er det en forfølgelse. Og han udnytter det også lidt til, at ja. få noget magt. Jeg synes, det er svært. Det er en virkelig fin, altså, fin grænse, det der. Det er ikke en udnyttelse så meget, som at det, er, altså, det er... Jo, altså, jo, det kan godt være, det, at han også spiller på det. Men det lyder som om, det er fair nok. ja. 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 Men øh, de får faktisk en vis grad af selvbestemmelse i den her by også. Der er nogle ting, som bliver for langt fra statens side. For eksempel så skal der være religionsfrihed i byen, og der skal etableres sådan en vagtværn og sådan noget. Ja. Men byens første borgmester, det bliver en fyr, der hedder John Bennett, som er læge og mormon, og også Joseph's right-hand man, altså hans vicepræsident i kirken. Som sådan. Er. Men øh, de går langsomt i gang med at omdanne Narvo til en mormonsk sådan, stat i staten, kan man sige, en form for Christiania, bare med en helt anden form for røgelse. Ja, det, det er den tunge røg, den her. Og øh, det betyder blandt andet, at de går i gang med at bygge et tempel. De indfører, at man kan døbe de døde, for ligesom at sikre sig, at de kommer i Jamen Det er også igen det er første gang, hvor de rent faktisk har, kan være et sted mere end fem minutter. Ja. Men det er også fordi, at de, det betyder også, at hvis, øh, hvis de er løs med at konvertere en person, så kan de også konvertere hans far, selvom han er død, og hans fra, Så kan de døbe dem og ah, sikre sig på. Af ja. slægten? Ja. Okay. Ja, den er den alligevel speciel? Så det er, en god, det er en god måde at få medlemstallet op, kan man sige. Og det er sådan lidt ligesom du ved, en, en NGO i Danmark, som jo får 1000 kroner i fradrag, hvis de kan få været nogle medlemmer. <laughs> så er der lige... Øh, ja, ja, ja. Samtidig så begynder Joseph Smith også i smug at få sig en ny kone. Altså ikke i stedet for den gamle, men som supplement. Og lige en ekstra. Ja, og ja. en mere. Og en mere. Og en mere. Fire? Øh, han får rigtig... Det er faktisk lidt usikkert, hvor mange han præcis men får. Men mere end fire. Ja. Fordi han indfører simpelthen polygami, flerkonerig. Øh, fra 1843, der etablerer han som doktrin, at det ligefrem er mandens pligt at hjælpe så mange kvinder og børn med at komme i himlen som overhovedet muligt. Og det gør man med sin hellige pøk. Det gør man simpelthen ved at indgå i flere konede ægteskaber. Okay. Altså, du bliver faktisk mere hellig, og din ære i bliver kun større, jo flere koner du har. Så hvis du er en rigtig... Det the game. <laughs> så hvis du er en rigtig scoretrol. Det er Hvor er det irriterende? har aldrig været mere hellig. <laughs> ja, præcis. <laughs> På det her tidspunkt, der havde Joseph Smith også haft endnu en åbenbaring, hvor han, det er sagt, prøv at sejren var faktisk ikke i Missouri alligevel. Sejren, det, det er faktisk bare hele Nordamerika. Og oh, det er heldigt. Og, sy fordi... og Sydamerika også. Okay, så der er, der er muligheder her. Ja. Så hvis det her, det ikke lige holder, så kan vi altid... Ja. Ideen har ligesom udviklet sig til det her med, at visionen om Zion som en by, den er blevet udkonkurreret af ideen om, at hvor monismen bare skal sprede sig til hele kontinentet. Det er en state of mind. Ja, det er ikke så meget en hellig by, det er en helig stat. Yeah, på en yeah, måde, ikke? Det er ikke Nauvoo, eller Far West, eller Independence, der skal blive til sejren. Det er hele USA. Det er helt lortet. Og øh, de her byer, de er bare sådan jumping off points, kan man sige. Det er yeah, bare derfra, yeah. hvor, hvor det starter. Ja, yeah, det er og på, en regional hub. Ja, og så på sigt, så skal hele jorden omdannes til en form for teokratisk mormonstat. Men det giver også mening, når det hele det bliver, når alle landmasse bliver presset sammen på et. Ja, ja. ja, yeah, ja. Yeah. ikke? Ja, ja, ja. I maj 1842, der bliver Missouri's guvernør, ham her Little Ben Box, som gav det her ultimatum, den her executive order. Ja. Han bliver skudt. Nå, no, for sagen. Han dør ikke, men det lykkes attentatmanden at stikke af. Og i Missouri, der spekulerer man ret højlydt i, at det her, det må være mormonernes værk. Ja, hvem, hvem har, altså, de har motiv. Ja, jamen ja. de har lidt i siden på dem, kan man ja, sige, og nu ja, har de så ja, også en cool, kugle <laughs> i brystet på ham. Ja. Faktisk så peger øh, folkene i Missouri direkte på Josephs bodyguard, en gut, der hedder Porter Rockwell, som gerningsmanden, og at det er Joseph, der har beordret det her attentat. Og på grund af den her mistanke, så forlanger Missouri at få Joseph udleveret, så de kan retsforfølge ham. Også fordi sidste gang, der stak han jo af, så der er også lige noget, der skal gøres op fra. Oh, Nå ja, han skylder for lidt. For det, ikke? Ja, ja. det nægter de i Illinois. Men Missouri bliver ved, og til sidst så lykkes det dem at overtale Illinois' guvernør til at gå med til sådan en anholdelse af Joseph Smith, så han kan retsforfølges for det her forræderi, der ikke lige er blevet afgjort. Ja, så det der med uh, i forhold til skyderiet, den, den, har de ham ikke på, men de har, de har, jo noget ironclad, noget han har gjort. Det er det. Ja, mener de. Ja. ja. han bliver arresteret, men ender med at blive løsladt på det, der hedder habeas corpus, som simpelthen, som jeg forstår det, er, at han kan forlange at blive stillet for en domstol i Illinois i stedet for. Ja. Øh, basalt set, ja. øh, og at han ikke kan frihedsberøves i øh, i Missouri. Okay, og fordi han noget. ikke bor der længere. Ja, og det stopper ligesom Missouris forsøg på at få Joseph ned med nakken. Men alligevel så har den her mistro til mormonerne fra Missouri, den har spredt sig ind i deres nye hjem i Illinois, hvor flere og flere af de lokale ser skævt til de nye ankomne, den her mærkelige bystat, de er i gang med etablerer. Særligt efter den her anholdelse og det politiske drama, der, der eskalerer den her mistro virkelig. Ja. Og det bliver ikke bedre, da Joseph i december 1843 så anmoder kongressen, om de ikke lige kan gøre NARVO til en selvstændig stat. Nej, nu, nu, nu begynder han at, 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 at spænde buen lidt. Ja. ja samtidig så kontakter han flere præsidentkandidater op imod det kommende valg i året efter, for lige at høre, hvad de vil gøre for at beskytte mormonerne. Ja. Og øh, han får at vide, at vi ikke tænker os at gøre noget som helst, og nej, det bliver aldrig nogensinde sin egen stat. Nå. Så øh, derfor... Er det et tegn for Gud? <laughs> det tager Joseph det som i Nå, hvert fald. Okay. Han, øh, han bliver i hvert fald skidesur. Nå. Og øh, ser det så som et tegn på, at jamen, prøv at høre, min hellige mission... Det må jo være at stille op til præsidentvalget selv. Fuck, det er Trump. Ah! Så han stiller op i 1844. På det her tidspunkt, der er Narvo den anden mest befolkningsrige by i Illinois. Der bor 12.000 mennesker. Jamen, det er jo ligesom Clearwater nede i Florida, som også er Scientology's... Øh. Altså, ja. altså, når det hele puljer sammen, så får det jo noget magt. Mm, fordi det. der er en ret stor koncentration af, af borgere. Ja. Ja. Samtidig så har Joseph også overtaget guldkæden på borgmesterkontoret, og er nu blevet altså borgmester ja. i øh, ja. Og derfor så er det oplagte for ham, at hvis han vil sprede sin indflydelse, så er han altså nødt til at gå efter det højeste embede i USA. Og han starter egentlig lidt som sådan en protestkandidat, men undervejs i 1844, der bliver han mere og mere overbevist om, at han faktisk kan vinde. Er baseret på, at øh, hans mor synes, hun, øh, han er fed? Ja. Det er meget den der desillusionerede x faktor deltager. Så altså... han oplever rigtig, rigtig meget støtte i Narve U. Ja, ja, men han skal ikke bevæge sig ret meget uden for bygrænsen, før der, begynder sådan at, fyre om ham med, med, skud og pile. Nej, men også fordi han får også en idé om at det, der ikke bare at han kan vinde, men han skal og han bør vinde, at det er jo ligesom er, hvad kan man sige, Guds øh, ja. vilje, at han skal vinde. Og så er det jo ikke svært. Og... Så, så, er det jo nemt at gøre. Ja, fordi der er mum, der, ja, det er det valgsvind, vi ikke snakker om. Det er bare Gud, der sidder og bestemmer det hele. Ja. Det er der ikke mange, der, er mange, der ikke ved. Eller i hvert fald ikke tænker over. <laughs> ja. ja. Men øh, det er jo ligesom argumentet for, at der er brug for en mormon i spidsen for det her land, ikke? Og han tager også lidt forskud på præsidentvagten, kan man sige. Nå. Fordi samtidig med, at Joseph Smith han stiller op til præsidentvandet, så nedsætter han også lige et råd, det der hedder The Council of 50, som simpelthen skal beslutte sig for, hvilket af samfundets lov og regler, de mener bør gælde for dem i Nauvoo. Så det, du siger, det er, at der er nogen, de tænker, at den undtager vi lige også. Ja, Altså, de skal simpelthen gøre klar til at etablere det her teokrati. Og så for eksempel sådan noget som altså, det der med polyamori. Ja. Ja, at det, det gælder. Altså, lige præcis. Så, okay. Men de har ikke tænkt sig at lave det om. De har bare tænkt sig at sige, at det gælder ikke lige os. Jamen, de har i hvert fald tænkt sig at sidde der i NARVU og så kigge på loven for staten i Illinois, og så være sådan, den er fed, den er fed, den er dårlig, den er dårlig, den gider vi ikke. Ud med den. Okay. Og så er de ligesom... Ja, de renser lige ud i det, ja, ja. så det passer. Ja, ja. Okay. og det er fordi, der er behov for, at de styr på nogle af de her øh, juridiske og lovmæssige ting, inden Ær, Jesus ja. han vender tilbage, fordi der følger en masse kaos, der går jorden jo halvt under. Og, og der kommer vulkaner og pis og lort. Ja, ja det, det er det. det. Og så gider man bare ikke at sidde der og sige, hvad fanden var det nu med lovtekst? Ja, så gider du ikke holde møde det gør med du Nej, det, det, det gør du ikke. Nej, det gør du ikke. Og øh, de kaster sig over nogle ret store ting i det her råd, blandt andet at pege på, at de, hvor de skal etablere en ny mormonsk friby. Øh, en helt selvstændig bystat under den her teokratiske lov, helt uden for anden indflydelse. Og så vedtager de også, at Joseph Smith fremover skal bære titlen som både profet, ypperste præst og konge, når de når dertil, hvor og det var da de får etableret deres egen han lige fik smidt den ind i grundloven også. Ja, uh. det kommer heldigvis ikke dertil. Nej, nej, det ved vi jo. Fordi på de interne linjer i mormontoppen, der er der sgu i lakken. Altså flere af dem omkring Joseph Smith, de begynder at se mere og mere skævt til ham, og de ting, han har sat gang i. Synes de måske, han er begyndt at få sådan et gudkompleks, eller hvad? Der er i hvert fald nogen, der begynder at synes, hey, er han ikke lidt nederen? Ja, han er meget <laughs> travlt med at fylde ret meget. ja, blandt andet, noget af det, der pisser dem virkelig meget af, det er, at Joseph, han har foreslået, prøv at man må gerne have mange koner nu. Hvem er jeg gifter mig med jeres koner også? Jeg, og det synes de sgu ikke er så fedt. Det er sgu et bold move, det der. Ja. Altså, okay, mod, modig mand. Altså, ja. han, han tænker, det altså de stoler på mig. Så kan jeg sgu også godt lige... Så knipper jeg deres koner. Ja, præcis. <laughs> okay, Samtidig så, så sejler økonomien i, i Nauvoo. Og det hele, det går generelt ikke så godt, som man kunne håbe på, at det vil gøre i det nye Jerusalem. Nej. Og da de bringer det op for Joseph, at hey, Joseph vi skal lige have styr på tingene. Og oh, nej lad lige være med at gifte dem med vores koner. Det er også bare, altså, det giver jo mening i økonomien, at han sejler. Altså, hvad har han af sådan business tække? Altså, de, han, han vokser op med, at de er nødt til at flytte, fordi høsten den fucker op. Mm. Det eneste, han har rigtig haft succes med, det er, altså, hans far har haft succes med at svindle folk ved at påstå, at han kan se i sten og finde magi. Ja. Ja, altså, det er, sådan, det, det er, sådan, noget mærkeligt new age piss. Ja, ja. Og nu er der kun folk, altså, de kan jo ikke leve af at klippe hinanden. Nej, eller nej. At sælge sten til hinanden. Nej, men så derfor så går de jo op og er at ligesom Joseph, vi skal, vi skal have styr på det her. Ja. Og der er Joseph lidt sådan, det er rigtigt. Og der er en, en, måde at få styr på det på, det er, at vi smider jer ud. Så det gør han. Han smider dem ud for at konspirere mod ham. Ja. Og de her mænd, de går så ud og grundlægger deres egen kirke, en reformkirke baseret på Mormons bog, så de tager ligesom det hele med derover. Bare uden ham. Og er lidt sådan, ja, men Joseph Smith, han er en nar. Ja, ja præcis. Men, præcis. men alt det, han siger, det passer. Except for that guy. Ja, ja, præcis. Okay, så, så alle de der med, at sejren er her, men sejren her, men sejren her, ja, ja. dem tager de med? Ja, ja de siger, prøv at Han hør. har ret? Ja, han, Man, er, han er en profet, han er bare en dæk. <laughs> det synes jeg jo også, det er også en religion, vi mangler, hvor, hvor alle anerkender Jesus, super profet. Lidt af deres hul. <laughs> Jamen, hvis du kender ham, han er, han er ikke så sød, som han er i offentligheden. I, I bogen, og han, <laughs> <syd>. <laughs> han er faktisk heller ikke så sød i bogen. Altså, det der, han, forbad, han forbander bare en hæk så den brænder op, fordi han er sur. Altså, der er nogle elementer, hvor Jesus er sådan et hisse på arbejde. Prøv at høre, han, han tager, han, tager, det sidste æg i skolen ved den sidste nadver, og han går ikke ud og fylder op. Altså, det er fucking Præcis. Han, han, er sådan en, der tager den sidste kop kaffe. Ja. Men de her gutter, som nu har lavet den her reformkirke, de grundlægger så en avis, som er tilknyttet i den her kirke, som udelukkende har til formål at modarbejde Joseph og hans drømme om at blive guddommelig konge og præsident. De øh, kalder på reformer, i mormonkirken, de kalder på, at der skal ryddes op i kirken. Og det første eksemplar er Narvo Expositor, som den hedder. Okay. Den udkommer i starten af juni. Og her afslører de de her eks altså hvordan Joseph Smith planlægger at etablere et teokrati. De afskriver flere af hans doktriner. Og så afslører de, at Joseph han praktiserer polygami, selvom det er ulovligt i Illinois. Men han er stadig en god profet. Han, han er stadigvæk inde på noget af det rigtige. Ja, ja, ja. ja, ja. Okay, sygt nok. Ja, de fortæller også, at det her med, at Joseph han bruger også lidt tro og religion som sådan en skjold mod kritik. Hver gang der kommer nogen og kritiserer ham sådan, i sådan, jo jo. Men Gud har jo sagt, ja, så hold din kæft. vi fik jo etableret, at det er ligesom af mig, der bestemmer. Ja, ja, og så altså, har du ikke læst bogen, eller Ja. ja. <laughs> og den her avis, den bliver spredt for alle vinden, og de her gutter fra Reformkirken, de får ret hurtigt meget opbakning fra blandt andet andre eks-mormoner. Ja. Men også fra dem i NARVU, der ikke er mormoner men som er bange for, hvad Joseph drømme vil gøre ved deres samfund og ved deres land. Og Joseph, han er rasende over de her afsløringer. Det er, pisse, det er også pisse Bevares de rigtige, men, men, det er irriterende, der er nogen, der kommer og Hold op med at sige det. Ja. Altså, hvad fanden? Derfor så beordrer han, at Narvo Expositors trykkerier, de skal ødelægges. Ja. Officielt set, så bruger Joseph argumentet, at han er bange for, at de her aviser, de vil skabe mere vold og mere forfølgelse mod, mod mormoner. Så brænder det ned. Ja, det, så nu forfølger han så nogle andre. Ja, vi renser med ild her i forretningen. Så han beordrer den lokale Navu Legion, sådan lo mormons lokal paramilitær enhed, til at gå ind og så smadre den her avis. Der er jo noget helt galt, altså når du har hellige krigere. Ja. Det er, alt, det er aldrig sådan... Altså, ja, man fik at vide, at han skal lave et vagtværn, det har han gjort. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det har han gjort. Ja. Men de går så ind simpelthen for at smadre Navu Expositor og sætte en stopper for avisen. Slader og tilsvininger. Ja. Faktisk så siger Joseph Smith direkte, at Citat, jeg vil hellere dø i morgen og smadre trykpressen, end at leve, og den fortsætter. Og det bliver lidt en profeti, men det kommer vi til. Okay, det er noget af en kamikaze-agtig ja, måde at, at, ramme, gå til, at gå til pressefriheden på. Måske lidt hans mest rammende profeti, men, okay. øh, men det kommer vi til lige om lidt. Anført af City Marshal John Green, der går 100 mand så ind i Navu Expositor. De tvinger sig adgang til bygningen og går ind og smadrer den her trykpresse og sætter ildtale i aviser, der allerede er trygt. Ja. Et ret voldsomt angreb, som bliver mødt med ret stor modstand. Ja, det ser ikke godt ud. Nej. Det gør det sgu ikke. Den her avis, den ligger i den nærliggende by, som hedder Carthage og, øh, eller Cartago på dansk, hvis man vil, hvis man vil <laughs> bruge det. Og de salter den lige godt igennem. Ja, og det her angreb mod avisen bliver af den ikke-mormonske befolkning set som et direkte angreb på pressefriheden og ytringsfriheden, fordi det er det. Derfor går de lokale på gaden, og inden længe, der er der åbent oprør. Så nu har folk simpelthen fået nok af den her uh, weirdo. Ja, end... nu har vi, altså, nu har vi, vi har virkelig givet dig snor. Ja. Og du tager en fucking arm med. Og vi har, arm, har givet asyl, han... og vi har været søde, og vi har sagt, det er også synd for jer, men nu stopper du. <laughs> Crazy. Den ikke-mormonske befolkning kalder på, at Joseph Smith skal arresteres og straffes for forræderi. Ja. Faktisk er der også mormoner, der kalder på retfærdighed i den her indseende og går med i de her crowds, fordi de også er trætte af hans ja. pacing. Ja, præcis. Han har bolden kone. Ja, det er mormoner, som har det stramt med polygami, eller som har været bekymret for Joseph Smiths stigende indflydelse og magt, og som nu ligesom ser, at hvis man ikke gør noget drastisk, så vil det her komme helt over. Ja. Guvernøren i Illinois, han indsætter en del af statsmilitæret for lige at få styr på masserne i kølvandet på ja, det her. det gik jo pisse godt sidste gang jo. Ja, det er det. det, Men øh, forarvelsen og vreden vil ingen ende tage, før at Joseph Smith og hans øh, nærmeste, så altså bliver stillet for retten. Ja. Derfor så udskriver guvernøren et ultimatum over for Joseph Smith. Han siger simpelthen, at jamen, prøv at sætte sætter hele militæret ind i den her by, Carfake, med mindre at Smith og ledelsen i Nauvoo de overgiver sig. Okay. Og det gør de så heldigvis. Okay, så han er trods alt ikke helt nej, nej. ved siden af skiven. Sammen med sin bror Hiram, der bliver Joseph så arresteret og sendt til Carthage den 25. juni, hvor de skal sidde indespadet, indtil man kan stille dem for retning, for at opfordre til vold og for forræderi. Okay. Øh, ah, så ramte den ham til sidst alligevel. Ja. Ja. Men øh, flere andre af det, af det her mormonske byråd i Nabo kommer også ind og, og spille. Ja. Og grunden til, at man har smidt den her forræderi øh, anklage oveni, det er fordi, at så fratager man muligheden for at kunne købe sig fri med kaution. Ah, ja, selvfølgelig. Du kan ikke, du kan ikke, ja, du kan ikke slippe fri. Nej, men Nej. du kan godt betale for at opfordre til vold, det er okay. Ja, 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 ja. for fanden, det er jo... Det der amerikanske system, altså, det er virkelig spændende. Ja. <laughs> det er så, det er så du har mærke. lidt tævet en, fordi du ikke kunne styre det til mange. Men hvis du har penge nok, så er du bare ud og gør det igen. Uden for fængslet, der er der stadig kaos. Befolkningen kalder på retfærdighed, og store folkemængder samler sig uden for arresten i protest mod Joseph Smith og hans følgere. Og der er selvfølgelig nogen, der er meget sure på mormonerne, men det er også vigtigt at huske, at der også er mormoner i det her. Ja, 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 man har set deres trosamfund gå i en forkert retning. Ikke? Jamen også det der med, at de har, altså en ting er, at de har set det gå i, i forfald, men de har jo også startet med at se det blive bygget op, og været sådan lidt, okay, det er fedt, det er fedt, det er fedt, det fedt. Hvad fanden foregår der? Nej, stop, hov, nej. Ej. Øv. Ja, præcis. <laughs> Du er da vildt irriterende også. Den 27. juni 1844, der stormer den her folkemængde så bygningen. En gruppe bevæbnet mænd stormer altså, ind. fængslet? Ja. Ja, det skal man ikke. De stormer ind i arresten i Carfake. De er malet helt sort i hovedet, og de forlanger at få udleveret Joseph Smith og hans bror Hiram. Og vagterne, vagterne i fængslet her, de overgiver sig med det samme. Og bare, der kommer 100 mennesker i blackface, og sådan lidt... Oh. Er, det, er, er, du ikke, er, er du ikke, er du ikke, er du Karl That's racist, jeg giver op. <laughs> Fuck det her. Fuck det her. <laughs> Den her gruppe marcherer så gennem der resten mod det rum, hvor brødrene befinder sig. Altså cellen? Nej. Hvad? Nej. Nå. Fordi de er jo lidt, de er jo lidt via appeasing, så de har fået lov... Der er jo lov... ikke VIP-celler i fængsel. Det er der lidt alligevel, fordi de har fået lov til at være i fangevogterens soveværelse i stedet for. Så han i cellen, eller hvad? <laughs> det, det, tænker... Jeg ja, tager det skal jeg ikke tænke på. <laughs> det tænker, ja. Men det er alligevel, fordi de er så magtfulde, at man har ikke vil smide med en rigtig kashot. Nej, okay. Og Hiram, uh, han forsøger ligesom at lukke døren, inden de her sure gutter, de når frem. Er det dårligt at sætte en fod i? Uh, det er ikke det, de sætter i. Åh. Oh. Fordi at, uh, det han ligesom er med at lukke døren, så kigger han jo lige ud, og så lyder der et brag, og så eksploderer hans hoved. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Men det har set vildt ud. Det har set sindssygt ud. Ja, så det var et geværløb, var et geværløb der var ja. i døren. Han blev simpelthen skudt gennem hovedet, oh, mens ja, han lukker ja, døren, ikke? Og Josef, ja. Joseph, han trækker så sin egen pistol, som han af en eller anden grund har i og resten. Det er, en, det er han har, sygt Der noget. står det en, han har lånt af en bind. Ja, det må jo så være fængselsvogteren. Ja. <laughs> Nej, det er en eller anden, det er en mormon, han har lånt af. Men jeg tror, det er, fordi, han er, de bliver behandlet lidt som sådan nogle VIP's, at så man ikke... Ja, ja det, er, det, er, det er rimelig meget VIP, når du har et våben i et fængsel. Ja, og fordi de har været relativt sådan samarbejdsvillige, så har man været sådan, right, du holder bare gunnen, det er okay. <laughs> Hvem skulle du skyde herinde? Ja, men han affyrer tre skud mod de her mænd. Det lykkes ham at sove tre af de her sortmalede gutter. Så hopper han ud af vinduet, men inden han når helt ud... Hvorfor kan han hoppe ud af vinduet også? Det giver ikke nogen mening. <laughs> så hvorfor fandt han så i fængsel til at starte med? Jamen, du, han er jo inde på øh, men, men, kontor for helvede. Men det er jeg ikke mere forstå. Han er i fængsel, men han er så ikke i fængsel. Nej. Han er bare på besøg. Jamen, jeg tror, det er fordi, han har overgivet sig, han er ligesom gået med til at være der. Jo, men det er bare så latterligt. Jo, jo, ja, ja. ja, ja no. Men øh, du ved, han sidder ligesom med det ene ben ud af vinduet. Ja. Øh, det er de her mænd, der skyder mod ham og fylder ham med bly, så han falder ud af vinduet, han defenestrerer sig selv posthumt, kan man sige. Åh, det er stærkt sager. her. <laughs> ja. det kæft. <laughs> øh, fordi han dør, inden han rammer jorden. Åh, oh, ja, okay. Ja, alligevel... Så ja, afhold... det er jo svært at sige, om det er posthumt. Ja. Fordi han døde i vinduet. Ja. Altså, hvis, ikke, altså hvis, han, hvis han stadig har en tog inden for vinduesrammen, da han er død, så... Er, så, så ej, jeg, jeg giver dig den. Posthum autodefenestration. Det, det er, øh... er fandme... Altså, det lyder... Altså, igen... Er det en handebolplade? <laughs> Posthuman autodefenstration. <laughs> ja. Alligevel, så afholder... Selvom han ligger der og er død, da han rammer jorden, ja. så afholder det ikke folkemængden udenfor, for lige at trække deres egen gøbs og bare blive ved med at plaf hans dødelige... Altså, som i The Inglourious Bastards <laughs> ja. med lige. De, de, de er så fucking sure okay. på ham, ikke? Dermed så dør Joseph Smith, altså myrdet af en rasende folkemængde, der har <laughs> ja. set sig sur på ham og hans tanker gu om gudekonge og fædreland. Ja, det var noget så gevaldigt. <laughs> ja, det noget så gevaldigt. det gør han godt nok. Joseph og Harams Lee bliver taget med tilbage til Nauvoo. hvor ja, resten de, er det jo. Ja, hvor de bliver, be de ham lige op. <laughs> hvor de bliver begravet meget lille hul <laughs> tæt ved Missouri River på familiekirkegården. Ja. Efter en stød, der stiger volden mod mormonerne. Faktisk eskalerer det ud i endnu en fuldblåen krig, det man kalder for mormonkrigen i Illinois. Flere og flere både politiske og lokale kræfter begynder at tale om, at mormonerne er en skændsel for Illinois, at de er sønder de forræder, og at alle Latter-day Saints skal smides ud af staten for deres tro. Det er rimelig hissyt, det her. Ja, de er lidt, de er lidt ja. ja. Og mormonerne er altså på det her tidspunkt jagede vildt, deres profet er død, myrdet, og især i Kaffek og Warsaw, der har lokalbefolkningerne drevet de lokale mormoner på flugt. Blandt andet så i oktober 1844, der bliver der meldt ud, at der er ulvejagt i Warsaw. Ja, det er ikke rigtig ulve. Nej, man kan frit tilmelde sig, hvis man har lyst. Men det ligger ret meget mellem linjerne, at ulvene, det, er Det er, det er mennesker. Det er mormoner. Ja. The most dangerous animal. Ja. Fordi det er sådan, man ser dem, altså en form for ulve i forklæder, der ønsker at fordage og smadre samfundet. Ja. Flere hundrede, måske endda flere tusind mormoner, bliver drevet fra deres hjem i de her lokalsamfund samfund af forskellige selvtægtsgrupper, og de fleste de siger tryghed og sikkerhed i Narvu, som stadigvæk er sådan en relativt sikker bastion på det her tidspunkt. Ja. Og det er her, at mormonerne efter sådan lidt interne stridigheder vælger Josephs efterfølger, en god, der hedder Brian Young. Men efter kort tid, så bliver store dele af NARVU's centrale administration og lokale institutioner tvangsopløst af Illinois' statsapparat. Okay. Og i 1845 står det klart, at der ikke er mulighed for at lave fred mellem mormonerne og de omkringliggende samfund. Okay, synes nok. Så mormonerne, de forhandler en aftale på plads om, at de vil begynde at forberede deres exit fra byen og fra staten. Ja. Og hen over vinteren i 1845-46, der forlader de så Nauvoo for at rejse længere vestpå. på. Der, ah. der er nogle få, der bliver tilbage i Nauvoo, men de må hurtigt se sig fordrevet af de lokale militser. Og da de sidste mormoner er ude, så brænder de byens tempel ned til grunden. Nå. Og dermed så er mormonerne endnu engang fordrevet. De rejser nu mod Mexico, som på det her tidspunkt ejer store dele af det, vi kender som USA's ja, vestkastning. de går i 40 dage og 40 nætter i i øklen. ja. Uh, det går mod det, der i dag er Salt Lake City Utah. i Utah. Yeah. En tur på over 2.100 kilometer. Ja, det man, man kalder The Mormon Trail. Så skal man ville ikke? Der sker også en hel masse her, men jeg tænker, at vi forlader historien her, og lader det være noget, vi kan lave i en eventuel på et tidspunkt. Fordi ja, ja. Mormonkirken, eller The Church of Latter-day Saints historie, den fortsætter med at være fyldt med konflikter herfra, både med eksterne kræfter, men vi har en mormonkrig i Utah også. Okay. Men også internt, hvor der kommer til at være en række opgør, som splitter kirken omkring nogle helt sådan, centrale spørgsmål. Ja. Blandt andet så er der det her spørgsmål med polygami, fordi det blev til officiel doktrin i mormonkirken allerede under Joseph Smith, ja. at det er en måde at sikre sig en vej i himmerige. Men det er noget, som deler vandene ret meget også internt i bevægelsen. Faktisk så ham her, Brigham Young, der har overtaget efter Joseph Smith, han synes ikke, det er nogen i idé. Nej, okay. Det er bare pisse svært, når the OG guy, han starter med, han ligesom lægger ja. lidt lort ned. Og det er ham, som Gud har sagt, der bestemmer. ikke? Yeah. Ja. I 1890, der for mormonernes nye leder, den fjerde leder, Wilford Woodruff, så en åbenbaring, hvor Gud ligesom siger, at det her med polygami, det, det er no-go. Okay. Lad, lad være med det. Og så står der lige nogen med seks koner og sådan lidt, what the fuck, guys? Ja, fordi de bryder jo så ud og laver det, der hedder The Fundamentalist Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, fordi de vil have deres koner. Jamen, det giver mening. De vil ja. gerne have dem alle sammen. Og jeg tror at nogle gange, når vi tidligere har omtaget mormonkirken, som vi nogle gange brugt ord som kult og sekt og sådan noget om det, ah, altså, så har ja. vi haft en tendens til at egentlig... Og gøre det hele til en sekt. Blande det lidt sammen med de, den her fundamentalist church of uh, Jesus Christ of Latter-day Saints. Ja. Fordi det er dem, de praktiserer stadigvæk den dag i dag polygami. De havde homoseksuelle. De har sager omkring misbrug af børn og, og ja, sådan det er noget. Er det den his version, versionen, ikke? Ja. ja. Men det er altså... Der har man måske, det har vi haft, men måske også generelt set en tendens til at blande dem sammen med da, den almindelige mormonkirke. Ja. Øhm, men det er, altså ikke, det er altså ikke det samme, og mormonkirken anerkender på ingen måde The Fundamentalist Church okay. den dag i dag. Nej, det giver også god mening. Ja, men øh, det var sådan set historien. God damn! Sindssyg historie. Tusind tak, Peter. Det var så let. Crazy. Vi skal have den på vandhusbarometeret. Vi har vores samme kriterier. Vildskab, faktisk unikens indflydelse og extra spice. Og hvor vild er historien? Altså, jeg synes jo... Det er igen det når det når det bare foregår igen og igen og igen. Det er jo en klassisk mm. Peter Løde i den forstand at det der med gentagelserne, så slås de her, så bliver de sendt herover, så ja. slås de her. Det er jo det er jo vildskab. Så jeg vil gerne give den en noter. Ja. Jamen øh, det er jeg faktisk enig i. Ja. Jeg vil sige hvor sjov er den. Jamen, altså der er jo der er jo, der er jo nogle tragiske elementer især her i den anden halvdel i slutningen her, som er som som taler lidt ned. Men for mig er det der altså hele øh, hvad sige the inception af selve mm. religionen altså hvordan bogen bliver til er monstergrineren. Ja. Og det tæller helt klart op, så det er en en meget stor syver for mig. Ja, det, det jeg vil godt give noget, Ja. Så øh, det er 16 på den første, 15 ja. på den anden. så har vi jo uniqueness, altså der er jo, altså som religioner kommer, er der jo altid en fantastisk lore. Det vil der mm. jo nærmest altid være. Men men derfra så til at sige at altså at, at, at den er meget unik ja. og, og de går så skrækkeligt meget igennem. men på en eller anden måde så minder det jo meget om for eksempel også om det her jødeforfølgelser. og mm. altså selvfølgelig i, i lang fra samme skala men det har bare alligevel den der sådan mm. lidt den samme kim over sig så jeg vil gerne give den jeg vil gerne give den 6. ja faktisk. jeg skulle jeg 6 også altså jeg synes også at den har øh, den den har noget over sig som øh, som man ikke finder andre steder men alligevel så minder den også enormt meget om alle mulige andre Historie om religioner, ikke? Præcis. Så, Så en indflydelse. Ja, altså man kan sige, det er jo en, altså det er jo en religion i den forstand, at der, er, at religioner findes markant større, mm. men den har jo ret meget impact. Ja. Altså, især i Central USA altså, på det ved, her tidspunkt. Ved, ved sidste præsidentvalg der, eller to præsidentvalg siden måske der der stillede Mitt Romney op og var seriøs kandidat ja, ja, ja. og er fuldblodt Mormon. Ja. Så, så de har noget impact og noget indflydelse i, i USA, selv den dag i dag, ikke? Selvfølgelig. Jeg vil jamen, godt give den 6 jeg vil, jeg vil igen. Jamen, det vil jeg også gerne. Ja. Og så er der jo Extra Spice. Altså, jeg synes, den kan lidt. Jeg synes, det er at, ikke en, helt en 10'er. Det, det er en stor 8'er for mig. Det er en 9'er for mig. Det giver mening. Jeg synes, det, jeg har virkelig morret mig over mange af, af detaljerne i den. Jeg synes virkelig, det har været sjovt at, at skrive. Så ender vi på 72, og det synes jeg er super velfortjent. Det giver super god mening. Det er super nice. Jeg håber, at, øh, at det var en god historie for jer. Den blev lidt lang. Ja, ja. Det men blev det, en, en classic, kan ja, man det, sige. men det er det. Når det, når det er så store øh, kolosser, så, så kommer det til at tage tid. Ja. Og sådan er det. Men øh, tusind tak, Peter, for en fantastisk historie. Og tusind tak til dig, Lytter, fordi du har lyttet med til den her episode af Vanvittig Hvis du kan lide det, vi laver, så øh, gå ind og anmeld os ind i din yndlingspodcast-platform. Øh, bliv medlem af vores, øh, vores lytte-community ind på Facebook. Det hedder Vanvittig fanside. Find os inde på Facebook, venligst Landstår Podcast, og ellers så, jamen altså, så lyt til os, der hvor du øh, lytter til os lige nu. Vi er tilbage næste uge, samme tid, samme sted. Moin.